Bam, we're live! Og det er det bedste tidspunkt at optage på. Jeg elsker det her tidspunkt. Jeg har det sådan, det er nu det prime. Altså, Kæft, free coffee en weekend. Brother. Det er helt høj. Jamen, hele dagen i går. Jeg gik bare og tænkte over det hele dagen. Fuck, jeg var høj over hele oplevelsen. Det kan jeg godt forstå. I'm getting that itch again. Skal vi gøre? Er det en annual thing, eller hvad? Jeg ved det ikke. Jeg synes i hvert fald, det var fucking fedt. Også jeg fordi, vil sige, Holger, det er det fedeste, du har opnået. Det er det fedeste arrangement, du har sat på benen. Det var... Jeg sad lige og kiggede videoen igennem i går. Man bliver helt tårvældt, når Kudia på. Det gør Dude, jeg ser den der video 14 gange. Jeg er ved at begynde at græde hver gang. Jeg har fået så mange beskeder fra folk, der skriver, Kudia, han fik mig til at fælde en tår. Altså på podcasten, når han kommer ind der for 100k, og han bare er helt tårvældet. Hey, je suis Kudi. Alle sammen. Ikke det, je suis Kudi. Men velkommen til Ufiltreret Fitness episode 211. Jeres danske foretrukne løbepodcast, åbenbart, er det vi er blevet til. Åbenbart. Vi havde Jakob Simonsen på. Vi skal snakke lidt 42k, vi skal snakke noget 108k, men altså, vi er blevet lidt en running podcast. Hit the ground running, som man siger. Nej, men altså, det er vi jo. Og Jakob, han var på i nat. Hold kæft, en svedig dreng. Har du set de der klip? Yes. Er du kæft, det ser varmt ud. Jeg ved ikke engang, hvor vi skal starte. Er det ham, vi starter med, eller hvad? Ja, jeg tror, vi stikker helt ud af en tangent, når vi først begynder på weekenden. Okay. Skud til Jakob Simonsen var med på seneste afsnit. Ikke det seneste, det er før det. Ja. Han havde et mål om top 20, husker jeg. Jeg tror, han blev nummer 29. Ja. Og han var glad for det i det her interview. Ja, lige præcis. Jeg sad og så det. Har du hans helt præcise tid? Nej, det var 2 timer 15 minutter et eller andet. Det var også det, jeg fandt. Men jeg kan ikke lige huske, hvad det mere præcist var. Altså, jeg læste det som om, at han sådan... Han har jo... Det kunne jeg høre på deres egen podcast også, at han kan godt lide at gå ud hårdt, og så sådan kæmpe for det normalt. Men at han blev nødt til at gøre det smart i det her løb. Så der stod også sådan, at placeringsmæssigt, så hentede han placeringer hele vejen op igennem, og på de sidste, var det 10 km eller 12 km, der hentede han sådan noget 10 placeringer. Så jeg tænker jo, han har lavet et vel økonomiseret løb, og så har virkelig brændt den af til sidst. Jamen, jeg så nemlig godt, som du siger, at han blev nummer 50 halvvejs igennem, og så henter han altså alligevel en 20 pladser der. Men også som du siger, den der singlet, det er lige før den er lovlig. Jeg sidder lige og kigger et klip igennem, når han kommer løbende forbi. Jeg tror, han kører lidt Victor-stilen, fuld commando. Altså det er, når han er så svedig der, man kan jo næsten se, altså der er frit udsyn, vil jeg sige. Nu sad jeg lige og så lidt VM i atletik i går, lidt forskellige distancer, og spurgte os Pernille sådan, hvis du kunne vælge lige præcis, hvad for en disciplin du ville, som Freddy ville vinde guld i til VM, valgte så er som bare sådan 100 meter. Det er simpelthen den eneste, hvor de ikke ser jammerlige ud. Fordi der, du ved, atletikken, de bliver bare meget hurtigt, meget specifikke til det, de laver. Jeg vil dog sige, langdistanceløberne, de ser lidt jammerlige ud. Jeg vil synes, alle andre sportsgrene, der ser de jo fucking jack to the tit ud. Kuglestøderne, de der discospiger, de ligner bare straight up, de kommer ud fra sådan en Victoria's Secret runway-scene. De er bare shredded. Det ser crazy discus American, hvad hedder hun? Halloway? Eller Halloway. Jeg kan ikke huske, hun lignede faktisk bare en crossfitter, faktisk. Det er det, jeg synes faktisk, de ser nice ud. Jeg sad og så, jeg havde det kørende, jeg dual-screenede, jeg sad lige og så atletik på DR, mens jeg sad og programmerede i går. Så jeg fulgte godt med, jeg synes det var spændende. Men altså, skud til Jakob, vil jeg sige, han gjorde det sgu godt. Han smakker røg ud inden semifinalerne, det var ikke så godt. Ja, fuck, han var også ked af det på det interview der, det var altså... det var altså ikke rart at se på, og det er også sådan, når man hører, nu hørte jeg lige optakten til det, altså... Så man også selv siger, at hele hans år har handlet om VM, og det er ligesom det, ikke? Og så hvis dagen bare ikke er der, så er atletik altså også bare brutal. Det er så har han har lige under 4 minutter til at vise, hvad han kan, og hvis han ikke gør det godt nok, og bliver 6, eller en af de 6 bedste i hans heat, så var det. Så kan du bare tage hjem igen fra Tokyo. Jeg tænker på, prøv at tænke på de der 100 meter løbere, der har et skud, inden de skal lave de der finaleræs. Du ved, så ryger det ud, så er du bare, jeg løb 10 sekunder. Jeg rejste helt til Tokyo. Det er crazy, det er det virkelig. Men Jakob, han ser altså godt ud. En langdistanceløber, han er altså en af dem, der ser bedre ud. Han er altså ikke en skinny boy. Nå, men det er det, jeg synes nemlig, han har lidt ass på sig. Altså hele understillet, det er altså velkørende, vil jeg sige. Og så har han en lille chest også, altså. Det klæder ham fandme. Jeg tror, han havde været god på i weekenden at have på hold. Altså, han havde hævet holdet op. Det kan godt være. Fuck, jeg tror, han kunne løbe 100 km hurtigt. Men mindre han, du ved, har du nogensinde læst ham der Ross Edgeleys bog, dengang han svømmede rundt om England? Mm-mm. Nå, men han har sådan,
han har jo sådan en teori om, at man kan kun gøre sådan noget, hvis man er stor og stærk, fordi man bliver nødt til at være lidt mere ligesom en hval. Du ved, man er sådan godt polstret, kan ikke gå lige så nemt i stykker. Skal det buoyancy? Ja, men også fordi han siger sådan, at hans teori er jo, at musklerne gør, at han sådan kan holde til det over længere tid, for at hvis han var bygget mere som en sådan langdistancesvømmer, sådan måske lidt mere lang og lean, så vil hans leder sådan noget bare give op. Altså, jeg har ingen idé om det har noget at skulle have sagt. Men du ved, jeg ved heller ikke, om Jakob, om det vil være godt for ham. Du ved, han kan jo løbe 42k uden at have ondt. I var jo, når I kom ind efter anden runde, de der 50, så var I sådan der, nu gør det, I'm in pain. Det kan være, at hans smerte først rammer på 80k, og så kan han bare lige overleve den sidste runde. Det kan sagtens være. Det kan det godt. Altså, jeg tror også, Easy han vil kunne løbe 100. Men Holger, lad os lige høre. Vi havde derinde i podcasten lige 10 sekunder, 10 minutter efter du havde løbet. Bare lige sætte sig ned. Helt umiddelbare tanker. Nu har du fået lov til at fordøje det 1,5 døgn. Lad os snakke ømhed. Lad os snakke... Jeg har snakket lidt med både Sebastian, Cudi og Dean. De siger alle sammen, anklerne og knæene er værst. Også lidt hofterne. Musklerne på en eller anden måde okay. Hvad siger du? Omvendt ved mig, altså, og de skrev også til mig, i går der sendte Cudi en snap, at han kunne lave et air squat, og Dean var sådan, det er faktisk okay. Så skrev jeg også bare til dem, I skulle have løbet hurtigere. Men hvad hedder det? De kom jo ikke først, så... Altså, det er jo, jeg tror, jeg bliver nødt til at tage den bare fra starten af, fordi det kan være, der er nogen, der ikke lige ved, hvad der er foregået. Det tror jeg ikke, men okay. Det vil være sygt. Nå, men vi har jo haft det her 100 km løb, jeg gerne vil løbe. Det har vi jo holdt herhjemme i weekenden i lørdags. Og det var de her 4 runder af... Første gang jeg målte op, så var det sådan noget 27 km. Så rettede jeg lige lidt i ruten, for at man kom forbi et toilet, fordi det kunne jeg ligesom fornemme på alle dem, der skulle løbe med, at det ville de meget gerne. Så den blev lidt kortere, okay. Så det endte med at være 106 km i alt. Men vi skulle løbe de her 4 runder. Vi startede 2:00 om natten. Vi startede 6 mand stærk. Mig, Cudi, Dean, Laurits, Jeppe og Sebastian Andersen. Vi løber den første runde sammen i mørket. Sindssygt god stemning. Bare sådan rigtig... Altså, hvis man har gået på efterskole, der har været sådan lidt... Hvor man har lavet sådan nogle ting om natten, altså vandret om natten eller løbet om natten, så har man måske prøvet sådan noget der før. Men det er bare en eller anden speciel stemning ved at løbe om natten, eller sådan at lave noget aktivt om natten, fordi sådan ens sanser, de er jo ikke stimuleret på den samme måde, sådan, så det er bare noget andet, man sådan er i. Så for eksempel det der, sådan, det var enormt svært at fornemme, hvor hurtigt man løb, og hvor langt var vi, og altså sådan... Er vi enige om, det var bælragende mørkt, ikke også? Den første runde der, det var sådan, vi stod op, så var månen helt skyfri. Jeg tænkte bare sådan, okay, vi får masser af lys fra månen. Så går vi udenfor, så bliver det bare overskud og begynder at regne. Okay, klart. Så bliver det bare sådan... Da I kom ud i skoven der, kunne I se, du ved, jeg synes jo, når man ikke kunne se, hvad man løb i, man var ved at vrikke om hele tiden. Det må have været endnu værre om natten. Det var ikke så slemt. Altså, alle havde sådan rimelig gode pandelamper på, og når der var sådan 6 mennesker, der alle sammen lysnede på jorden, så det var ligesom sådan en Range Rover, der lyste det hele op. Det var ikke et problem. Så vi løber der om natten, og man kommer ind for første runde, og sådan, man har ikke en fornemmelse af tid og sådan noget. Lige pludselig er vi sådan, what the fuck, vi har løbet 1,5 time allerede. Fordi man bare løber og snakker, og man er godt humør, og... Hvad var tankerne der, hvis jeg lige prøver at bryde ind under i fortællingen? Sådan, du ved, du står op der 1:15, jeg hører fra Sebastian, du laver kaffe til hele slænget. Når du har tænkt sådan, okay, jeg skal lige gøre mig klar mentalt til 12 timer nu, for jeg ved, ingen af jer havde sovet godt. Vi gik jo i seng der ved 9-tiden. I skal op 1:00, det er jo 4 timer, og jeg ved, du sendte mig meme så sent som 11 om aftenen. Der kom lige nogle højreorienterede... Du sagde, du har fået 3,5 timer af noget, der ligner søvn. Sådan blandet, og tænkte bare sådan, jeg er helt færdig. Og jeg var egentlig træt og klar nok til at gå i seng der aftenen før, men da jeg ligger mig, så begynder jeg bare at ligge og tænke. Og jeg har aldrig tankemøller. Altså, jeg plejer bare at ligge mig ned på et gulvtæppe, og så falder jeg i søvn. Yes. Altså sådan ingenting, jeg kan stå op og falde i søvn, føler jeg. Men jeg lå bare og tænkte, og jeg var bare sådan, fuck. Og jeg er slet ikke erfaren inden for ultraløb, men jeg har løbet et løb før. Og jeg ved ikke, jeg tror bare sådan, at det gør bare, at man har lidt en fordel. Altså det har man, fordi jeg kunne bare mærke på for eksempel Cudi og Dean. De var meget sådan, hvad hedder det, du ved, det var meget irret sådan, yes, okay, let's go. Og den her, de var sådan, og de er også begge to meget op at køre. Nu kender du dem jo også bare, de er jo bare følelserne uden på tøjet. Sådan, Ja, Dean må have ADHD. Hvad sådan bravende, det må han have. Der er et eller andet der. Eller også er han på coke hele tiden, og det tror jeg ikke, for nu har jeg været sammen med ham længe nok. Han har ikke sniget noget ind noget sted, så jeg tror, det er ADHD. Sygt sagt. Nå, men og jeg ved ikke, jeg tror bare sådan, at jeg havde erfaringen fra sidste gang, som godt kunne sådan fortælle mig, at okay, det er den sidste fjerdedel, det føles som halvdelen af løbet i dit hoved. Ja. Og den har jeg bare sådan, det har jeg bare gået og tænkt over i de sidste par måneder, bare sådan, også fordi at, så løb Cudi, han løb 50 km, så snakkede vi lidt om det, så sådan, du skal bare vide, du er ikke engang halvvejs der, både på kilometeren, men også sådan, du er slet ikke halvvejs mentalt der. Og det har han også givet mig ret efterfølgende, at den sidste runde der, at det var bare sådan, det var det helt andet game.
Og jeg tror, så du var sådan lidt, du var ikke så nervøs for buy-in. De første 2 kilometer, sådan, det skal bare lige, whatever. Nej, og præcis. Og så havde jeg, nu skal jeg lige holde sådan tråden, eller hvad hedder det? Holde sporet, næsen sporet. Men det var fordi, vi snakkede om den første runde der. Og jeg tror fra starten af, der vidste jeg godt sådan, okay, de 2 første runder, det er sådan, det skal bare føles fint. Der skal ikke, man skal ikke prøve at lade sig rive med. Altså nu var det også bare sådan 6 dudes, der gerne vil løbe hurtigt også. Altså Laurits, han er også Ironman, ham der var med, og altså sådan en god age group Ironmaner. Og du ved, jeg ved jo, han kan også godt trykke, og Jeppe Vellinge der, han har også løbet mange ultra. Han vil også gerne trykke, og Martin Diner Kudi kan fandme også godt lide at løbe hurtigt. Og hvis det lige føles godt, så kan man godt så måske blive reddet lidt med. Og jeg tror bare, jeg bliver ved med at sige til mig selv sådan, rolig nu. Okay, det er først i den sidste runde, at det virkelig bliver ægte. Så de der første 2 runder, især den allerførste helt i mørket, det var sådan, det føltes som om, det var gratis for mig. Selvfølgelig ikke at sige, at jeg ikke kunne mærke, at jeg kom ind for løb. Det var trods alt lige 26,5 km løb eller sådan et eller andet. Kommer ind der. Det føles egentlig fint. Vi har vores første pacer med. Jonas Min, han skal løbe 2 runder med os, og han tager jo så fra vores anden og tredje runde sammen med os. Og på anden runde her, der løber vi afsted og kommer ned på stranden. Der følges vi alle sammen hele vejen ned til stranden. Det passer ikke helt. Vi mister Sebastian på vej derned. Han har kommet til at bare løbe med os i den første runde, hvilket var lidt over hans evne, og det gør jo bare, at hans puls stikker helt af. Han er fuldstændig bollet. Men jeg skal også bare lige høre undervejs, at vi løber. Hvad siger tankerne? Altså sådan, når du har nogle af de der sådan, okay, det er nemt, og så lige pludselig, damn, jeg har 10 timer nu. Altså når du har de tanker der, ligesom man sidder på bikeøkken, og man jo er i jord 40 kald, og så indtil man fucking skal op på 80, der er lang vej nu. Damn. Nej, fordi jeg tror bare, jeg sådan... Altså, jeg ved ikke, jeg har jo sådan prøvet det er jo lang tid siden, jeg sagde, at jeg ville lave det her, så jeg har tænkt mega meget over det. Og sådan, det, jeg har tænkt over, det er også bare det der med sådan, at jeg ikke skulle underholde de der tanker om sådan, der er lang vej nu, eller timerne, eller sådan. Jeg skulle ikke begynde sådan at gå i det der spil med mig selv for tidligt om, sådan, hvor lang tid er der igen, hvor lang tid tager det. Og jeg prøver virkelig også sådan at kigge minimalt på mit ur under løbet. Altså, jeg prøver næsten ikke at følge med. Jeg sagde også til de andre inden, sådan, jeg stopper altså ikke mit ur i pauserne, for jeg gider ikke være opmærksom på, hvor lang tid tingene tager. Jeg gider ikke sådan gå og tænke, sidste runde var 10 minutter hurtigere og sådan noget, fordi det betyder ikke noget. Altså det, der betyder noget, det er, at du kan blive ved med at lave 1-2, og så bare fortsætte med benene. Ja. Så jeg havde bare sådan ting fra starten af. Ikke tænk for meget over tiden. Prøv bare sådan at være i det, og så bare prøv at være i det der med et skridt. Og det synes jeg egentlig gik sindssygt godt. Altså både i første og anden, og også i de senere runder der. Altså sådan, jeg synes, jeg havde, altså mentaliteten, den var... Min mind, det var on point i den dag der. Det var helt sygt. Løb du bare ind og kiggede, og så du det nye flag, der hænger. Comfort is a false god. Lige præcis. Comfort is a false god. Nej, men det var bare sådan, når man, da jeg først sådan havde... nu skal jeg lige prøve igen at holde... Jamen, så anden runde der løber vi der afsted, og det er super godt. Solen står op, når vi er nede på stranden. Det giver bare sådan en kæmpe humørboost. Og vi ved bare allerede, det snakker vi også om, der er sådan 10 kilometer til vi er inde. Så er jeg bare sådan, hey, der kommer til at være mange mennesker, der løber med nu. Det kommer til at give en kæmpe energiboost. Jeg synes, det der pacer, det var fucking fedt. Var der nogen, der brokkede sig på runde 2? Var der begyndt at komme sådan lidt i kronen, sådan, damn, når man ramte sandet der, sådan, shit, det er hårdt nu? Eller var det egentlig bare sådan, alle holdt det for sig selv? Nej, altså, der var jo selvfølgelig lidt sådan, hver gang man lige ramte en bakke, så var man lige sådan, det var en træls overraskelse, du havde til os der, Holger. Eller første runde, der havde Martin vist for meget vand med, og så tror jeg, han tog noget af det fra i anden runde, og så begyndte han at svede mega meget, og havde brug for mere vand, så havde han ikke der. Så der var sådan lidt, allerede der begyndte der måske at være sådan lidt, hvis man ikke havde en plan for det der med vand og mad, så kunne det godt sådan, okay. Men altså, det er også det, altså Martin havde lavet Ironman før, og så har han løbet maraton. Der sker også bare noget med kroppen, tænker jeg, når man sådan, man ved, det er også det, vi snakkede om flere gange, sådan, nu er det bare ingen, altså nu ved jeg ikke, hvad der sker. Altså, nu er det bare sådan, okay, det er uvist territorie, det her. Og du havde ikke noget problem med fueling undervejs overhovedet? Altså fra nummer 1 og 2, der er ikke noget der. Indtil videre er der ikke sket noget, vel? Du er ikke sådan, okay, jeg mangler lidt i runde 2, da vi løber afsted, så løber vi op ad en bakke, den der hedder Frog Hill. Kan du huske der, hvor vi løber sådan op, og så sniger den sig sådan rundt om et hus. Yes. Der i runde 2, der kan jeg lige pludselig mærke sådan, at mit baglov begynder sådan at nippe lidt, så tænker jeg sådan, okay, jeg kan ikke sådan lave lange strides, så kramper det. Så begynder jeg bare at tage sådan helt små skridt, og så kan jeg sådan modarbejde det på den måde. Og så jeg mærker det sådan lidt igen, når vi løber ned på stranden. Jeg kan mærke sådan, okay, det nipper en lille smule. Så kommer vi hen til den der vandstation, jeg havde lagt ud, så tømmer jeg bare, så tror jeg drikker 1,5 liter vand der. Og kommer hjem. Og så du lige havde lavet sådan en vandpost bag den der bil, bare gemt væk. Det var ligesom sådan en computerspil, sådan, hey, kom lige bag her, så er der bare sådan en lille storage. Så stod der bare 30 liter vand. Og så tror jeg indså der, fra da solen den stod op, så sådan, okay,
jeg skal lige skrue op for min hydration. Der skal lige noget mere vand ind. Altså alt andet, det spillede fint, men jeg var bare sådan, fuck, jeg bliver bange for at krampe nu. Ja. Og på det tidspunkt, så havde Pernille også fået afsat børnene til min mor, og så tog hun ligesom Passaten og fyldte den med vand, og så kørte hun sådan rundt på ruten og sådan delte vand ud til dem, der havde brug for det. Ja, og så hver gang jeg så dem, så drak jeg yderligere liter. Fedt, du lige kom kørende med den der Aarhus Kommune-jakke på. Ja, sådan en helt official orange jakke, der lyser, ikke? Og så i den der Passat. Så griner. Så du ved, fra runde 2 af, så var jeg sådan, okay, fokus på mere vand. Også når du er inde, der skal lige drikkes mere vand, end der er blevet før. Og så efter det, så var der ikke sådan rigtig noget problem med det. Altså, ja, så kom pacerne jo så. Ja, præcis. Og så kan jeg huske, der på anden runde, vi er måske, hvad er vi der, 10 kilometer fra mål. Måske 15. Der begynder Jeppe og Laurits at løbe sådan lidt hurtigt, synes jeg. Så jeg ligger sådan lige lidt bag dem, og så kommer de lidt op og ned, op og ned. Og så kommer vi vel ind for runden der. Og Jeppe, han var meget sådan, han ville gerne sidde ned og lige hvile fødderne imellem hver runde. Og jeg kunne bare mærke, første runde, der sad vi næsten et kvarter. Og det kunne jeg bare mærke sådan, okay, jeg skal ikke sidde ned, jeg skal ikke holde pause på den her måde. Det giver mig intet. Det gør kun, at jeg kommer til sådan at mærke, hvor ondt jeg har. Ja. Så jeg vil hellere bare stå op, få fyldt alting op, få skiftet tøj, og så løbe afsted igen. Og jeg føler også imellem runde 2 og 3 der, hvor der skulle mange med, de stod jo klar, og det var dejligt for mig, at jeg var sådan, okay fedt, de er klar, vi skal bare videre. Så ind, skift tøj, fylde alt mit vand op, fylde al mit energi op, og så drikker jeg lige en masse vand, og får lidt smertestillende, og bare fyrer meget Voltaren på benene over det hele. Ikke at jeg tror, det hjælper overhovedet. Jeg føler slet ikke, det gav noget. Men du ved, sådan, mentalt så var man sådan, okay, det her det er Secret Potion. Kom så, Secret Potion. Hele den håndfuld piller, du bare fyrede, der tænkte jeg også bare, okay, han er locked in. Havde du også noget koffein? Eller hvad? Jeg synes, jeg så, at du drak ikke nogen Monster eller noget. Jeg fik den der, jeg sidste runde inden den, der havde jeg en sukkerfyldt Monster klar. Og jeg drikker sådan halvdelen af den, og så glemmer jeg den, og så er jeg bare sådan, fuck det her, vi skal bare afsted. Jeg havde ellers tænkt sådan, okay, jeg skal bare have 4 pre-workouts med ud på turen. Og så er det bare sådan, du ved, ligesom The Witcher, når han drikker det elixir for sorte øjne. Men jamen, så kommer vi ind der, og så skal vi afsted med den store flok, som bare er mega klar. De der folk, der skal... Nogen skal løbe 50, og nogen skal løbe 27. Eller, jeg fandt det nu blev 26 og 52, eller hvad det var. Men der var bare sygt god energi, og det var bare sådan en total festivalstemning nærmest, og sådan official løb, og folk stod bare hud og klappede, da man kom ind, og børn og hunde, og gamle og unge og alt muligt. Og så... jamen, så tror jeg bare, at jeg er sådan ret hurtigt, og sådan, jamen, hvis der er nogen, der er klar til at løbe nu, så løber vi bare. Og det kan godt være, at jeg ved ikke, om Jeppe, han lige blev siddende lidt, og Kudi og Dean, de kommer måske sådan lige om bag den bagerste del af den der gruppe, og jeg er sådan oppe foran i den der gruppe, og så løber vi bare afsted. Og så falder jeg i snak med Karl Johan først, og så falder jeg i snak med Victor Skjødt og lidt med Simon, og så får jeg bare crazy godt pace, sådan helt ny energi. Og I snakker bare om det, og whatever. Ja, vi snakker bare, og Victor han er bare sådan, fuck, du har det godt i forhold til, at du har løbet 2 runder allerede, og sådan, ja, men det føles bare godt lige nu, så vi løber bare. Og Laurits han er også med her. Tror du, det er det rigtige at gøre, og sådan, når det føles godt, så faktisk præsten, eller skal man sådan prøve at holde lidt igen måske, selvom det føles godt? Hvad tror du er det rigtige? Jeg tror, det var sådan, altså jeg kunne godt have løbet hurtigere også der, men det var sådan, we are moving. Jeg tror, det var sådan noget 5:30, 5:40. Så det var alligevel 40 sekunder hurtigere, end når jeg sådan joggede langsomt afsted. Ja. Altså per kilometer. Men jeg tror også bare, man sådan, især når du er over halvvejs, så er man sådan, okay, jeg bliver nødt til at ride the waves, når de er der, fordi lige pludselig så rammer det mig bare sådan, jeg bliver nødt til at gå nu, fordi alt gør ondt. Så jeg løber bare med dem hele vejen ned til stranden, og på stranden, der følges vi godt ad. Igen der ved det offentlige toilet, for lige fyldt alt mit vand op ned ved vandet, løber videre med det samme, hen til den næste vandpost, bæller alt det der vand der, og så følges jeg egentlig også ret godt med den der flok, hele vejen ned til Nordsminde Havn, der har man sådan en lang lige stykke, der sådan falder en lille smule. Og så når vi kommer derned, og der er 10 kilometer hjem, så kan jeg godt mærke, så snart vi rammer bakken, at den her flok her, okay, de er friske nu. Det kan man mærke på bakkerne. Det er klart, her har de noget. Og jeg tror, Laurits, han løber lidt med de gode, og Victor Skjødt, han er sådan, jeg havde sagt til ham, hvis du bare kan følge mig ned til stranden, så kører du den bare gas efter, så løber du bare, det er fint. Ja, du havde ikke behov for at blive pacet over bakkerne. Nej, jeg tror, jeg ville synes, det var for irriterende, hvis der var 8 mennesker, der sådan... Det var fint for mig, for jeg vidste også godt på det tidspunkt, okay, jeg kan stadig godt løbe det her. Sådan, jeg kan godt jogge det hjem, jeg kan bare ikke følge med dem. Og så, de ligger som sådan et Tour de France-felt, du ved, sådan perler på en snor ind i den ene side af vejen. Og jeg kan jo bare følge dem sådan lidt længere op ad bakken, og de ligger bare og sådan forsvinder lige så stille væk fra mig. Og der har de så Laurits med, som også skulle løbe 100. Han løber lidt i bunden af den der gruppe der. Jeg kan se, at han sådan falder lidt fra og sådan noget. Og så når vi kommer hen til, at vi har måske 6-7 kilometer til mål,
der kan jeg sådan se, når jeg begynder at gå, så går han også. Og så løber vi lidt, og så går vi lidt. Og så løber vi lidt med sådan 300 meters mellemrum imellem os. Så kommer vi ind, og jeg har det egentlig fint. Altså Aslak, han kommer cyklende med kameraet efter, eller hvor der er sådan 3,5 kilometer hen til, og han spørger, hvordan det har. Altså, jamen, jeg har bare tunge ben, altså. Energien er god, humøret er højt. Jeg synes også, mit hoved, jeg er her bare. Jeg er til stede i det, og jeg er klar på sådan, og som jeg siger, altså jeg ved også godt, det kommer til at gøre ondt den næste runde, men det er jeg klar nok på. Det er jo også sådan på en måde 12 timer uden at kunne doomscroll. Ja, det er altså, så lækkert. Det er altså godt for hjernen, det der. Det er sådan en ægte detox. Ja, og hvad hedder det? Jeg ved ikke, vi havde jo sådan lidt sjov frem og tilbage om, at man skulle have musik eller ej. Kudi var sådan, jeg tager ikke musik, og du var sådan, ej, tag det lige uden musik og sådan noget. Og jeg havde egentlig bare lagt min bøffer klar, for jeg var sådan, ja, men hvis man alligevel løber alene, så kan det være meget nice. Men jeg tror, jeg havde alligevel sådan noget 10 kilometer der. Det var måske sådan noget 1,5 time, jeg havde alene der i 3. runde, hvor jeg ikke snakkede med nogen, hvor man bare løber bare, jamen så løber bare, du ved, jeg var bare meget sådan locked ind på fødderne, kigger bare nedad, kigger lidt frem, bare prøver at fortsætte bare sådan en fod foran den anden. Der er ikke andet at gøre. Altså, og det jeg indser der er 10 kilometer tilbage af den 3. runde. Så jeg ved, jeg har 10 kilometer, og så har jeg en hel runde mere. Det er også der, jeg sådan siger til mig selv, sådan, okay, nu er du der, hvor det gør ondt, og det kommer ikke til at gøre mere ondt, men det er sådan her, det kommer til at føles, og det kommer det så til at føles i 4 timer mere. Og det tror jeg sådan, så ret hurtigt, så indfinder jeg mig med det. Så sådan, jamen okay, det er sådan 5 timer, hvor det her det sker, og det er faktisk fint nok. Altså det skal vi nok kunne overleve. Er det, du begynder også at tænke, du ved, lige inden du kommer ind på runde 3, okay, nu får jeg lige et reset, og så nu begynder den anden halvdel. Selvom det kun er 1/4 tilbage, så som du sagde, nu er halvdelen af ræset tilbage, og du sådan, hver gang du kommer rundt om et hjørne, så sådan, okay, så ved jeg præcis, så rammer vi det her hjørne, og så er der lige nedad bakke, og så kommer der en skov. Altså sådan, begynder du at visualisere ruten for dig, eller hvordan gør du? Ja, sådan, jeg har også løbet den et par gange i træning før, så jeg begyndte bare sådan nu, og det var så skulle jeg ud på den for 4. gang på dagen, og måske sådan for 8. gang ever. Så man er bare sådan, okay, jeg ved bare jeg kender alle steder på den her tur nu. Jeg ved det hele, altså jeg ved, så snart jeg drejer her, så skal jeg lige herhen, så der er en lille bakke, så får jeg lige et lille nedløb og sådan noget. Så det føltes bare meget, det var jo egentlig meget komfortabelt på den måde, at man sådan var så vant i rammerne. Og vejret, det var jo også blevet godt, og sådan, så omstændighederne var bare sindssygt gode. Og tror du, det havde været værre, hvis det var en stor loop, hvor det var nyt hele tiden? Jeg tror bare, det var noget andet, fordi man kan sige, det der også var med den her rute, det var, hver gang jeg fik nogle nye med, så var de så glade de første 13 kilometer. De var bare sådan, fuck, det er bare nice, det her godt terræn, og bare lækkert, og dit. Og hver eneste gang, vi var kommet op fra stranden, og folk var sådan, det er bare en fed rute. Så jeg var sådan, det siger jeg kun, fordi I ikke har været nede ved Nordsminde endnu. Jamen, det er så rigtigt. Det er så rigtigt. Sådan, jeg har været her 2 gange, og nu skal jeg op ad den her bakke 3. gang. Og you guys don't know what's coming. Det var også bare sygt. Det var 12, 13, 14 kilometer op ad bakke på asfalt med biler. Det var bare sådan, okay, nu er det nederen. Fuck, det var hårdt, mand. Altså, det var sgu brutal, det der stykke der. Også fordi de sidste 2 runder der var der bare trafik, så man var også bare sådan, okay, jeg skal bare battle, både for min mental game, men også bare for ikke at blive kørt ned af en eller anden sur gammel bilist. Altså, den der bil, der var ved at køre William ned, han var jo straight up bare sådan, han var klar. Og William, han stod bare som en linebacker, ligesom sådan en juggernaut for Marvel. Han var bare klar til nakken. Jamen, den der folkevogn op, eller hvad fanden ham den gamle, han kørte i, den havde ikke en chance, hvis den var kørt ind i den der fucking betonstolpe, der kom løbende. Men det er også sjovt, fordi så ham Laurits der, han er som 3 fyr nede fra Transition Zone, skud ud. Han er jo kommet med på sådan noget 1,5 uges notice, hvor han var sådan, helt sikkert, jeg gør det. Så det på dagen, hvor han var bestemt sig for, at han ville med, så løb han ud og løb 50 kilometer, sådan ja. Okay, jeg kan godt tage 100, jeg prøver. Han kørte kun flydende carbs. Jeg føler ikke, han spiste noget. Jeg føler, han inhalerede luft, og så kiggede han lidt på noget vand en gang imellem, og så fortsatte han bare. Jamen, han sagde, han kørte kun flydende carbs. Han havde kun, du ved, pulver med. Det synes jeg var sygt nok. Det var sindssygt. Han har også bygget meget anderledes end os andre. Jeg sagde også til ham, da vi kom ind, der skulle ind til anden runde, der havde vi jo kun haft Jonas Min med før. Jonas Min, han er også en langere. Han er også sådan en skinny, shredded guy. Så sagde jeg også bare, altså nu kommer vi ind, så skal du altså være klar på, nu står der bare nogle fucking brød af nogle mænd, der skal med ud og løbe. Og kommer vi ind, og han er også bare sådan, holy shit, så står Karl Johan der, og så står Simon og Victor der løber bare sådan 3 kæmpe dudes foran ham. Hvordan med Jonas der? Kørte han 2 runder, eller nøjes sig med en? Ja, 2. Det var fedt, han lige kom i den autocamper der. Det var fucking fedt. Så står vi op om morgenen, så står der bare en kæmpe autocamper ude foran mit hus. Så ligger jeg bare ligger og sover der. Så kommer vi ind efter første runde. Så står han bare inde i garagen og smiler. Hej, så er vi klar. Du så godt, Sebastian, han sov om bag i den der fucking varevogn, ikke også? Jo, det var totalt altså på den måde, så var det et backyard, selvom det ikke var. Men det var totalt. Det var så fedt, det der. Det var så hillbilly.
Men det er det, jeg også godt kan lide, det må du også sige, Holger, om det er det, der er fedt ved det. En ting er at løbe, det synes jeg også, det var fedt det der med, nu var du hjemme i vante rammer på din gård, så det var selvfølgelig lidt luksus, men sådan, forestil dig, at vi bare havde haft gymmet og bilerne og sådan noget. Havde det ikke været fedt det der med bare sådan, du ved, jeg fik lige en sovepose, og så røg jeg op på hemsen. Det var sådan lidt uselt det hele. Det var fucking fedt. Kan du ikke også bare lide det? Jo, men jeg tror også bare, at jeg kunne godt lide, at det... altså, som jeg også snakkede med flere om, da vi var ude og løbe, de var sådan, fuck, det er fedt det her. Så er jeg sådan, jamen, det man skal huske, det er, at man kan bare gøre det. Altså, du kan vitterligt bare gøre det. Sådan, du ved, folk er altid sådan, jeg vil gerne løbe et maraton. Du kan faktisk bare gøre det. Du kan bare lige spørge 10 af dine kammerater, hey, skal vi gøre det om et halvt år? Det kan vi godt. Det er det, man skal jo lokke nogle venner til det, for det er jo gruppen, der er fed. Det var jo alt det rundt om, der var fucking nice. Og det der med løbsdarm, det var det. Og du har slået også, altså, jeg var virkelig sådan... Det var svært at sætte ord på, hvor taknemmelig man var sådan, for, at der var så mange, og også senere på dagen, folk var gode til at hjælpe med, vi skulle også lige spise, og vi skulle også lige have bænkesæt ind, og vi skulle lige have startet grillen, og vi skulle lige have passet børnene, og vi skulle lige alle de der ting der, ikke? Og folk, de var bare pisse gode til at hjælpe, så det er jo bare nice, at det er jo, og jeg synes jo bare, man kan jo godt sådan tildele det der CrossFit-communityet, altså, fordi det var jo primært CrossFitter, der var her. Nu skal vi lige også have en fjerde runde med, inden vi går ind i taknemmelighed og sådan noget, men hvad vil du sige sådan, bare lige at sætte et par ord på det måske. Da du havde planlagt det her originalt, havde du troet, det ville ende sådan her med, at du var 10 boys, der havde gjort en masse ud af det, eller tænkte du bare, jeg gør den bare solo, måske Joyner Cudi? Nej, jeg havde tænkt, at vi var os 5, som jeg godt vidste, der nok godt ville løbe 100. Jeg havde bare troet, det var os 5, og så havde jeg sådan forestillet mig, okay, fordi så kunne de sådan, så får vi lige nogen, der kommer og kan lave mad klar til os, eller nogen, der kan stå ind i garagen og sådan noget. Så jeg havde tænkt sådan, okay, vi bliver 5 boys, der vil løbe 100. Der kommer måske til at være 3-4 mennesker, der lige sådan kan køre rundt med en bil med vand, eller lige stå i garagen, når vi kommer ind. Men det ved jeg ikke, jeg tror også bare, fra starten af havde jeg tænkt sådan, okay, så når vi er færdige, så skal vi fandme også lige, fordi det var derfor, min originale tanke med det der 2:00 om natten, det var sådan, vi skal fandme have tid til lige at sidde og hygge bagefter. Jeg gider ikke det der med, man kommer i mål 7:30 om aftenen, og så er man sådan, nå, farvel, hej, og så har man slet ikke haft en mulighed for sådan lige at bearbejde den der crazy oplevelse, man lige har haft. Enig. Jeg synes, det var... Så sidder man bare i bilen på vej hjem, sådan på motorvejen fra Silkeborg. What the fuck skete der lige? Præcis. Jeg synes faktisk, det var nice, at man lige havde et par timer. Nu var det slet ikke det samme, jeg gjorde, men jeg kunne også fornemme på jer. I kom ind der omkring mellem 2 og 3, og jeg tror, vi kørte ved en 7-tiden, mig og slag. De 5 timer der var jo bare tid til lige at slappe lidt af, og bare lige falde til ro, og få lavet noget mad, og bare sådan komme i bad og chill lidt. Og folk sad bare og snakkede i små grupper, og man kan godt fornemme sådan, nu bliver der lige fordøjet, både sådan mentalt og fysisk. Jamen, og det er jo bare en, altså det var en kæmpe ting kropsligt, men sådan, jeg ved ikke, om man kan sige spirituelt, men alligevel jo, fordi man er så meget alene med sit hoved på det tidspunkt, eller i så lang tid, sådan, så man er bare meget sådan, wow, what the fuck, og man presser, du kan også bare se på Cudi, ikke, altså, når man presser sig selv sådan ud over den der udmattelse og total overanstrengelse, så er der sådan, altså kroppen siger jo bare stop på den måde, at du ligger bare 1 sekund fra tårer, uden at være ked af det, det er bare fordi, din krop ikke kan mere, der er ikke mere tilbage, sådan, så det var fucking sindssygt, men altså, vi kommer ind der fra den 3. runde, og jeg kommer jo alene ind der, fordi at, alle de nye der, alle pacerne, de tog jo den der bakke og ville gerne løbe den selv, og det var helt fint for mig. Jeg havde også lige sådan, det var faktisk fint nok lige også at bare lige være selv, tror jeg, i det. Det var lige sådan 1,5 time, hvor jeg lige kunne få lov til bare lige være lidt i hovedet, og sådan, der tror jeg også, at jeg mentalt forberedte mig på den næste runde, fordi da jeg kommer ind fra den her runde, så står der jo sindssygt mange hæpper, og det giver også lige sådan et pep. Og jeg vidste jo, at du skulle løbe med, og jeg tror også, jeg havde snakket med, måske var det Pernille, da hun gav mig vand ud på ruten, hun var sådan, jamen William og Joachim er også klar til at løbe. Så jeg vidste jo godt sådan, okay, der kommer nye pacer med nu, helt sikkert. Og jeg havde fra starten af der, så tænkte jeg sådan, om jeg siger det samme til jer, som jeg sagde til Victor Skyt, sådan, hey, hvis I kan følge mig ned til stranden, så er det perfekt. Fordi så tænkte jeg sådan, så får jeg også et løb opad, fordi det var også grineren at løbe op ad den der lange bakke og give den gas, fordi det var røvhårdt. Ja, præcis. Men I var meget sådan, hey, nej, vi følges bare med dig, vi skal nok hjælpe dig i mål. Og sådan, helt sikkert. Så vi kommer ind der, humøret er egentlig fint, hovedet er fint, jeg skulle bare lige have en tør t-shirt, masser af energi, hvad fanden gjorde jeg ellers? Måske lige et plaster eller et eller andet, jeg kan ikke huske, hvad jeg gjorde, men der var lige nogle ting, jeg lige ordnede inden den sidste tur, og så sådan rimelig hurtigt, så var det bare, ud og i gang igen. Og jeg tror også, jeg lige fyrer ekstra gels med i min taske, fordi jeg er sådan, okay, min mave er ikke gået amok på noget tidspunkt. Altså, jeg har bare fyret dem sådan, som jeg skulle planmæssigt. Jeg tror 3-4 per runde, plus nogle andre ting. Men jeg tror også, jeg tænker mig til mig selv, der er sådan, okay, det har ikke påvirket din mave endnu,
Så jeg spiser en inden, og så tager jeg ekstra med ud, for jeg er bare sådan, jeg skal ikke gå kold nu. Altså, det vil være for dumt. Endte du med at køre for nogen? Endte du med at køre Transition Zones, de der Energy Gel Units? Yes, fordi der var så meget salt i dem. Crazy. De var så tykke, det var som om du bare fik sådan... Ja, men det var derfor, du vidste, det var godt. Du vidste, det var godt, at der var så meget salt i, du var sådan... Det er rigtigt. Jeg synes jo, deres juice bars var fucking gode, de der små vingummi, eller hvad fanden det var. De var fucking lækre. De smagte lidt, du ved, ligesom når ens bedsteforældre købte det der chokolade med appelsinkrokant, eller fuck det hedder, det der lidt bitre appelsin i. Det er så rigtigt. Men altså, jeg tænkte bare sådan, også fordi at så, jo, man kan jo selvfølgelig godt regne på sådan, ej, du skal ikke bruge så mange kulhydrater. Jeg var bare sådan, hey, shut the fuck up. Jeg tager lige du var ligeglad der, du skulle bare have det hele. Jeg skal bare ikke gå fucking sukkerkold. Det ville det være det dummeste i verden. Ja, præcis. Så jeg fyrer bare al energi og sådan, og så den sidste runde var jeg virkelig også meget på vand. Jeg skulle bare have så meget vand som muligt. Og vi løber jo bare afsted, stille og roligt ned igennem skoven og alt det der. Jeg føler egentlig, at vi løber ret lang tid til at starte med, og så når vi kommer forbi den der første bakke, så tror jeg siger til, at jeg gerne vil gå lidt, og så går vi lidt og løber lidt sådan på skift. Og så på det tidspunkt er der sådan rimelig, så det går lidt, og så løber vi ret langt ad gangen, og så går vi en lille smule, og så løber vi ret langt igen. Men så da vi kommer hen på den der bakke der, skal til, altså sådan the final home stretch på måske 8 kilometer, der er det jo sådan lidt mere, der må du rette mig, hvis det er forkert, men jeg forestiller mig, i mit hoved er det sådan noget, vi løber 600 meter, går 100 til 200 meter. Ja, jeg vil sige, nu kan jeg også spille lidt det her, for det var der, hvor jeg var med. Jeg synes også, som du siger, ned til stranden, der tror jeg nærmest ikke, vi gik på noget tid. Måske en enkelt gang, der var der sådan, der tænkte jeg, det er jo godt gå hen og blive rimelig godt det her. Men det var svært at læse dig, fordi at du viste ikke rigtig nogen følelser. Du sagde heller ikke så meget, og det var ikke sådan, du brokkede dig heller, og det var, når vi snakkede til dig, var du heller ikke sådan, at du kom med modsvar, sådan, hvor vi sagde, hey, nu skal du til at løbe igen. Det var ikke sådan, du sagde, drenge, hold kæft, lad mig køre mit eget show. Så jeg var lidt påpasselig med William også sådan, du ved, skal vi virkelig presse dig og være sådan, hey, du må ikke gå, eller skal vi bare prøve at være sådan lidt søde? Så vi pressede dig, og så hver gang du sagde fra, så var vi sådan, okay, så har han bare carte blanche, så må du sige. Og så fik du lige lov til at gå et minut, så var vi sådan, okay, så jogger vi igen. Og så, du sagde jo aldrig, nej, jeg skal lige have en meter mere, eller giv mig lige op til skiltet. Det var altid sådan, okay, så kører vi. Og så efter gik der 5 minutter, så sagde du måske, lad mig lige gå igen. Så gik vi lige, du ved, 30 sekunder. Jeg føler virkelig også, at jeg kun gik som det allermest nødvendige. Det der, hvor jeg var sådan, okay, du bliver nødt til det nu. Du bliver nødt til at gå lidt. Også fordi, det var bare crazy følelse der, fordi kroppen var bare sådan, altså alle muskler i benene var bare sådan, fuck nej. Jeg kan bare huske, de sidste mange gange, hvor vi går fra at have gået, skal til at løbe, der bliver jeg nødt til at lave sådan et rullende hink for at komme i gang, for jeg kan ikke bare starte med at løbe, fordi det hele gør ondt. Det havde sådan noget at gøre på. Det var griner, sådan hver gang vi ramte toppen af en bakke, så løb du lige lidt, så var du sådan, nu skal jeg gå, så gik du det lige stykke, og når vi ramte bunden af bakken, så begyndte du at løbe igen, hvor jeg var sådan der, okay, han kører bare bakkeintervaller. Sådan, det var... Jeg ved ikke, hvad tankegangen var. Men man kunne også mærke, da William lige hopper i Netto, mens vi andre løber videre, og han bare siger, jeg henter lige en cola. Og så kommer han der 2 minutter efter løbet om bagfra, men der var du sådan der, oh yes, halleluja. Ja, også fordi jeg tror, jeg havde tænkt, hver gang jeg havde set den der fakta, jeg var sådan, fuck, jeg kunne godt drikke en cola. Og så siger han det bare sådan, jeg bliver henter cola. Let's go. Så gjorde han det, og så var det bare nice. Og så, så var det jo bare, som vi lige havde her, altså, så blev det jo måske sådan, det var jo egentlig bare gradvist på den sidste runde, at det her løb- og gå-intervaller, de blev nærmest mere og mere lige hen imod de sidste, okay, da der var 8 kilometer igen, så fra kilometer 8 til mål til kilometer 6 til mål, eller sådan noget, 5 til mål, ikke, noget af den stil. Der var det sådan rimelig meget gå-løb, og så kommer vi til, at der måske er 3 kilometer igen, så tror jeg så siger jeg til jer sådan, okay, vi laver 2 gå-intervaller mere, så løber jeg resten, eller et eller andet. Yes, du sådan, jeg skal ned til grisemanden, så tager vi den. Ja, men hvordan, Holger, og det var noget, jeg fandt på i mit hoved det her, at du måske ville have et problem, da du ramte 100k, om du så ville gå død, fordi nu var du ligesom i mål. Hvordan, da du ramte 100, vi prøvede jo at prep dig, vi var sådan kilometer derinde, var vi sådan der, okay, vi rammer 100 om 3-4 kilometer, og du skal bare løbe videre, du skal ikke stoppe der, vi skal ikke fejre, vi tager den bare. Havde du noget nervøsitet der med at ramme 100, om du ville gå lidt kold, ligesom Kuti? Nej, overhovedet ikke, fordi i mit hoved havde det hele tiden bare været 4 runder. Jeg kiggede så lidt på uret som overhovedet muligt. Jeg var bare sådan, okay, det er 4 runder. Jeg ved bare, jeg skal have 4 runder. Det eneste grund til at kigge på uret, det var, fordi jeg havde sagt til mig selv, hey, lav lige en Instagram-update hver 20. kilometer. Så sådan, jeg skal lige lægge en video op. Så gør jeg det, og så telefonen væk, og så kigger jeg ikke på uret igen. Så faktisk, de første 8 timer, der havde jeg faktisk mit ur på, og jeg kun kiggede på min puls. Hvad var gennemsnitspulsen egentlig henover? Jamen, jeg havde bare sagt til mig selv, den skulle ikke komme over 140. Og holdt du den under det? Det gør jeg nok ikke hele tiden. Der var jo tidspunkter, når det op ad bakken og sådan noget, men jeg kan bare huske, at jeg tænkte sådan, jeg vil gerne have den på sådan noget 35-40 det meste af vejen.
Og det synes jeg holdt den meget godt, og så når den var lidt over, det var mest der, hvor Jeppe og Laurits, de ville virkelig gerne løbe hurtigt på et tidspunkt. Der kom den lige op på sådan noget 50, så sådan, okay, fuck det, jeg backer off. Jeg skal ikke være med i det her. Jeg vil gerne, men det går ikke. Det kommer til at salte mig ned senere. Jamen, og så kommer vi jo bare lige så stille og fint rundt på ruten der den sidste gang, og I med. Og det var jo sådan totalt... det var ligesom dengang i Naruto, hvor man så, hvad for nogle bodyguards, Tobirama han havde. Du ved, han havde bare sådan nogle fucking S-rank dudes, der bare passede på ham. Jeg havde jo bare et fucking godt team, og I var sygt gode til at pace. Og det var sjovt, for jeg havde ikke tænkt så meget over det der med pacer inden løbet, faktisk. Men der er jo fucking mange, der bruger det rigtig meget i de lidt større løb. Især i USA. Og jeg kan tydeligt mærke, at det giver noget. Altså, det gør det virkelig, og det er måske egentlig i virkeligheden ikke så Goggins, fordi man er jo ikke sådan... Selvfølgelig er man stadig alene med sine tanker ind i hovedet, men det ved jeg ikke. Jeg følte jo selvfølgelig bare sådan lidt... Det motiverede jo også mig, I var der. Og det var også bare nice. Vi havde jo... det snakkede vi om på podcasten for lang tid siden, det der med book reviews. Du kørte jo også lige på book reviews på sådan... Altså, jeg føler nærmest de 6 kilometer. Og de var så grundige, at selv William, han var sådan, nå, fuck, hvor spændende. Selvom han ikke var William, han var fully invested i Ben Gesserit og Baron Harkonnen og Atreides, og jeg ved ikke hvad. Præcis, altså alt det der, det betød mega meget. Altså det giver bare noget. Det er vi glade. Og så kommer vi i mål, og folk er der, og jeg får et kys og et kram med Pernille. Hvad tænker du, når du løber de sidste, sådan, der er det der lange lige stykke, hvor du tog t-shirten af, og man kan se gården, og man kan sådan fornemme, at der er mennesker, og vi begynder, du ved, William og mig, vi kører bare, du ved, fuld Rohirrim-tale, inden man skal i krig ned mod Gondor, du ved, vi er bare sådan, this is it, Hugger, this is amazing, let's go, it's all you, og du ved, vi kører bare, kører tankerne der sådan, fuck, jeg skal bare have en pizza, og jeg glæder mig til at, eller er det sådan, jeg skal bare give Pernille et kys, damn, jeg gjorde det, hvad tænker man, er det bare sådan, er du bare locked ind, så man tænker slet ikke noget før på bagkant, eller, altså? Jeg tror bare, jeg var så locked ind, fordi at der var også bare sådan, folk var sådan, du gjorde det, hvor jeg bare sådan, i mit hoved havde jeg bare sådan, der var bare ikke en virkelighed, hvor jeg ikke gjorde det. Altså, du ved, jeg var sådan, jeg havde brainwashed mig selv så meget, at jeg bare var sådan, jamen, du forstår ikke. Altså, jeg havde opfordret 2 mennesker på det her. Det er sjovt, du siger det der, fordi der er jo studier, der viser, at hvis man sådan, du ved, visualiserer noget og siger det til sig selv, at man har gjort det, så kan man jo godt sådan ligesom få de der dopamin- og endorfin-rushes, som hjernen giver, når man gennemfører noget, uden man har gjort det, fordi man ligesom forestiller sig så meget, man har gjort det. Jamen, og det, altså... Og det var egentlig kun aftenen inden der, hvor jeg ikke kunne falde i søvn. Det er det eneste tidspunkt, jeg havde dårlige tanker om det. Det var det eneste tidspunkt, hvor jeg sådan tænkte, fuck, hvad er det her for noget lort? Så snart vi åbnede den der port og løb afsted, så var jeg bare sådan, så, nu er det færdigt. Og man havde sådan nogle fucked up games i mit hoved, hvor jeg var sådan, når jeg løb ud på den første runde, så var jeg, i mit hoved, så var jeg sådan, jeg er allerede i gang med nummer 2, fordi jeg skal bare lige op til huset, og så er jeg på vej igen. Og det samme der, da jeg kom ind for nummer 3, så var jeg sådan, nu er jeg stort set færdig, jeg skal bare lige ned og hjem. Ja, altså, det er jo mærkeligt, at man sådan rationaliserer det der helt fucked up. Det bliver man nødt til. Og så dagen efter, der jeg var ude, så var vi lige ude ved min far i går og spise aftensmad, fordi han tænkte, hey, jeg spørger lige, om de kommer og spiser, og så kan jeg også lige underholde drengene, fordi Holger, han er kogt. Yes. Og så ringer jeg også til Kuti, der jeg sidder i bilen, og jeg var bare sådan, det første, jeg siger til ham, det er bare, shit, 100 kilometer langt, dude. Shit, var det egentlig langt. Var han også bare sådan, dude, det er så langt. Det er helt crazy. Jeg synes jo, det griner var, at dine søstre, de stod jo begge to sammen med din far, da du kom ind. Det første, de siger til dig, det er bare sådan noget, fuck, en grim frisyre. Ja. De var bare så uimponeret over dig. Det er skræmt, det her hanekam, jeg har lavet. De var så uimponeret. De var bare sådan, ja. Og du ved, din mors mand der, hvad er det nu, han hedder? Jens Ole. Niels Ole for helvede. Niels Ole er bare sådan, ja, jeg har lavet det her 1000 gange før, du ved. Old runner. Nej, han sad i sofaen, da jeg gik forbi på et tidspunkt, sådan, det er kraftedeme sejt, Holger. Det er fandme sejt. Altså. Og du får ikke mere praise end det kan jeg godt fortælle. Nej, det er heller ikke brug for. Det er også bare sådan, men det var sygt. Jamen, så kommer vi i mål bare lige for at runde det hele dag, og det var bare mega nice og euforisk, og jeg har hele den sidste runde, fordi jeg på en eller anden måde ender med at være forrest af dem, der løber 100, og kommer afsted, hvor jeg bare sådan, okay, for mig havde det hele tiden været sådan, jeg skal bare finish, men der bliver det, når jeg er forrest, så bliver det jo selvfølgelig, nu er det et race, nu er det et fucking løb, og jeg skal fucking dø på det her sværd, før I vinder over mig. Det siger du også til os på et tidspunkt. Du siger jo, hvis Laurits kommer, så fucking stikker vi af. Ja, det var det, jeg siger. Jeg løber seriøst bare, jeg føler, at hele den sidste runde løber bare, så kigger mig over skulderen, hvornår kommer den der lille rødhårede dreng bare løbende bare. Fordi hver gang der var et lige stykke, når vi var sammen, så løb han så hurtigt. Så jeg tænkte bare, han kommer lige om lidt, og så moser han mig bare. Og så kommer vi ind, og jeg tænker sådan, kan jeg vide, hvornår Laurits er her? Og så er han dernede allerede. Så er de sådan, men han stoppede efter 88, fordi hans knæ bare blev helt sejt. Og jeg sådan, okay, det respekterer jeg. Men det var også bare rart for mig at vide, at det var rart ikke at vide, at han var stoppet faktisk.
Ja, præcis. Han var ligesom en Altså, jeg tror ikke, det motivator. havde ændret noget, men det kan jo godt være, det var rart det der med at kigge sig over skulderen på en eller anden måde. Det var jo egentlig ret nice, at man var sådan, you're not gonna catch me. You're Ja, not du lige gonna hoppe på catch knæene. me. Hvordan tror du sådan en som Kuti, og det er jo, og det her, det skal ikke være for at tale, det er ned overhovedet for 100 km, det er fucking crazy. Nej, det var jo 100 km løb. Hvordan tror du det har været antiklimaks for Kuti på den måde, han ikke har løbet ind i mål? Du fik jo hele oplevelsen, og det gjorde Dean også og Jeppe, hvor man løber ind, og så står folk klar og ligesom, du ved, modtager. Og hero welcome. Du ved, I kommer og frigør fucking Frankrig fra nazisterne i 42, eller i 45. Det er sådan, tror du han, når han blev hentet i bilen, så kørt Jeppe, at det var sådan antiklimaks, eller tror du slet ikke, han tænkte over? Han var sådan, fuck det, jeg klarer 100. På dagen, der tror jeg ikke, han tænkte over det. Jeg tror simpelthen bare, han var så tømt for energi, og han var så tømt for følelser, og alting var bare sådan, alt var bare hældt ud af det. Han var helt tom. Du ved, det var der kunne du have præget ham til alting i hans liv, fordi han var sådan en, han var en fuldstændig tom bærer, der bare var klar til at absorbere alt. Det er rigtigt. Så jeg tror bare på det tidspunkt, der tror jeg det ikke, altså, han sagde selv i går, han var sådan, fuck, jeg er egentlig lidt ærgerlig over, at jeg ikke løber i mål. Fuck, jeg er egentlig ærgerlig over det. Så det forstår jeg fandme også godt, men og så problemet, altså hele den her misære med, at der står 108 eller 106 eller sådan noget, det startede jo på at Kuti og Dean og delvis Peter Falktoft, at de var sådan nogle fucking hypocrites, der bare var sådan, du kan ikke sige, det hedder et 100 km løb, hvis det er mere end 100 km. Og både Jeppe og mig, vi ved godt fra de der andre løb, alle de løb, Jeppe har løbet, så hedder det jo sådan noget, du kan løbe en 60 km, du kan løbe en 80 km eller en 120 km. Og der er ingen af distancerne, der er den rigtige. Det hedder det bare. Det er sådan, man gør. Ja, præcis. Et 100 km løber altid 105 eller et eller andet. Det sagde han også. Han sagde, at han løb der var et 100 mile. Det skulle så være 160 km. Det var lige 170. Præcis. Altså, og det er bare sådan, det er. Og det er det til næsten alle de der løb der. Men fordi de var helt op og køre over det, og bare var sådan, jeg tager en fucking taxa hjem efter 100. Hvis du siger, det er 100, så stopper jeg ved 100, så tager jeg en taxa hjem. Så tænker jeg bare, fuck det der. Så får de bare den fulde distance. Men altså, så hvis jeg bare havde kaldt det et 100 km løb, så havde han jo også bare... Og jeg ved ikke, Dean, han laver også sådan et eller andet... Den sidste runde, der han sådan, fuck det, jeg skal ikke ned på den der bakke der. Så løber han en eller anden vej. Jeg forstår heller ikke, hvordan han timede det jo perfekt med 100 km. Det er jo sådan noget 100,04 km. Jeg ved ikke, hvordan han sådan, du ved... Hvordan har han fundet den rute, mens han har været at løbe? Altså, jeg tror bare, hvor der er en kilometer, så han bare løbet frem og tilbage. Og så tilbage den vej. Men altså, det er også sådan... Det var også bare, målet var bare at løbe de der 100 kilometer for os, så det var... Men det viser også bare, Holger, det der med, nu siger vi Kuti, og din løb 100, det er også crazy. Men det, at man ikke kan gennemføre 106, når man allerede løbet 100, det viser, hvor dyre kilometerne er, når du når dertil. Altså hver kilometer, de har været så langt ude, at de har ikke engang kunne forestille sig bare at gå eller løbe det der. Altså sådan, de har været så langt ude. Det er sindssygt at tænke over. Jamen, jeg siger det faktisk også. Jeg tror, det er det eneste brok, jeg siger til jer, da vi er ude at løbe. Der tror jeg siger sådan, fuck, jeg vil ønske, det bare var 100 nu. Altså, jeg siger det, mens vi løber, men jeg siger sådan, fuck, jeg vil også bare have ønsket, det bare var 100. Ja. Fordi at de der sidste 6 kilometer, man bare sådan, det kommer til at tage en time, det her. Det er i hvert fald en times arbejde. Ja, det var det, fordi når vi løb, var jeg sådan, jeg sad så regnet ud sådan, det kunne godt tage 40 minutter måske, men så kunne man godt fornemme, okay, når man lige var nede at gå, så røg gennemsnittet ned og sådan noget, så var sådan, okay, det er nok også en time mere. Det går hurtigt med tiden nedad. Hvad, Holger, nu sidder du her tilbage, du har fået det her crazy venstable-ben, du lavede noget, du har trænet op til i, et halvt års tid måske? Ja, sådan helt målrettet siden april. Nu kender jeg dig som person, Holger. Der går ikke længe, så sætter du dig et nyt mål. Lige om lidt, så skal du snatch 140, eller du skal, lave et eller andet crazy. Du jokede med, at du skulle stille op på bikini fitness. Vi gik og snakkede om, man kunne godt lave et årligt event, lave en backyard ultra, hvor man starter klokken 6 om morgenen på Tanner, og så kører man 7 km ud hver time, og kommer hjem og laver max bænk på bodyweight, eller et eller andet. Every hour on the hour, capten på 12 timer, og så griller man om aftenen. Hvad er the next thing? Er det vi skal? Laver vi annual ufiltreret XRX event, eller skal vi træne op til Ironman, eller hvad skal der ske? Altså, jeg gad jo godt at lave en Ironman også. Nu så vi lige et klip fra sidste gang, jeg lavede ultra, de der 65, at det var 2 år siden. Så sagde jeg til Pernille, nu har vi lavet 65, nu har vi lavet 106, så bliver det nødt til at være 100 miles næste gang. Så var hun sådan, hvornår? Så sagde jeg, så om 2 år, så passer det. Så kan vi gøre det sådan hver anden år, så kan jeg løbe det. Men altså, som jeg sagde til Pernille, ærligt, jeg kunne godt finde på at bare arrangere det her næste år, selv hvis jeg ikke skulle løbe, fordi jeg synes, det er fucking nice. Men kunne du finde på at arrangere det samme, eller skulle det være et nyt koncept? Jeg kunne bare godt lide, at det var så grueling. Men tror du, det er mindre grueling Jeppe, han kommer ind, og Jeppe, der har lavet 8 ultra, kommer ind på det der løb, og man kan se i klippet, han siger, det var ganske, ganske forfærdeligt. Ja. Så ligger sig bare ned på vejen. Men tror du, det er mindre grueling at køre der every hour on the hour? Ja, det er det. Altså, fordi du har ikke alt det der gear med, du har ikke den der frygt for at dø ude, altså du ved, 10 kilometer væk fra, hvor du har alle dine sager. Ja, det der er bare sådan et eller andet, altså sådan noget af det, der er mest øm på mig, ikke?
det er der, hvor den der fucking vest har siddet med alt det der mad og vand. Det er bare, altså mine obliques er sådan, de gør så ondt til ved berøringen, fordi huden er blevet sådan helt, du ved, der er bare blevet sådan micropounded i fucking 12 timer, eller et eller andet sindssygt. Så det er så ømt, det hele det her, sådan under armene her, hele vejen ned, det gør så ondt. Og nu er vi ved smerten, så kan jeg lige så godt tage det. Jamen altså, kommer i mål, vi har en fucking hyggelig aften, jeg kan godt mærke allerede der. Kommer i mål faktisk sindssygt, så er jeg sådan, hey, jeg skal på toilet. Gå ind og do the deed, færdig. Der var ikke noget der. Sådan var det. Så prøver jeg at tage en tår øl, så siger min krop med det samme. Det der, det skal du fucking lade være med at gøre lige nu. Vi vil ikke have noget af det der ned i os. Altså, det var bare sådan kuldegysninger og sådan ubehag. Lige med det samme, den der øl rammer min mavesæk. Man kunne også godt se, at du sad lidt der med Freddy i skødet og en øl, man var sådan der, okay, der sker noget nu. Det var bare sådan, min krop, den var bare klar til at kaste op nærmest, da jeg fik det der øl ned i sig. Det skulle den bare ikke bede om. Så jeg var bare på vand. Cravings på det tidspunkt? Var du sådan der, jeg skulle have vand, chicken biryani eller sådan noget? Nej, fordi jeg var heller ikke særlig sulten der om aftenen. Det var virkelig ikke sådan meget, jeg havde lyst til. Jeg havde bare lyst til at drikke vand, og jeg havde lyst til bare sådan at have ro. Og så fik jeg jo lidt at spise, fik noget kartoffelsalat, og så en masse pøller og alle mulige sager for grillen der om aftenen, og det var nice, og det smagte godt, og det var godt sådan at tvinge sig selv til at spise noget. Og så går I hjem, så skal vi lige rydde op i home gym med mig og Pernille, og lige få støvsuget og vasket gulv, fordi der er jo hold i morgen tidlig. Det var painful, kan jeg fortælle dig, at gå rundt på mine fødder. Sygt, hun sætter dig til det. Nej, hun var meget sådan, jeg skal nok støvsuge og sætte den der robotvasker i gang. Du må godt lige rydde op. Så går jeg bare sådan, vralter rundt og rydder op, og så, Pernille, hun var en fucking champ. Hun ordnede bare det hele. Men så går jeg ind, og så har vi sådan en madras på gulvet, som drengene, de kan lege på inde ved fjernsynet. Og så ligger jeg mig på den med en dyne og min pude, der ved klokken, jeg tror klokken var 7:30 eller sådan noget. Og så får jeg bare fucking 45 i feber eller noget helt sygt. Det brændte bare, og på samme tid, så sad jeg bare, jeg kunne ustyrligt bare sådan her. Nej, ikke der, men sådan ustyrligt på samme tid med, at jeg havde feber, så kørte min tænder bare, de skælvede bare crazy meget. Du er blevet nakket. Og det, så siger jeg til Pernille, da hun kommer over, så er jeg sådan, jeg vil godt lige have noget, hvad har det stillende nu? Og så giver hun mig nogle piller og siger, gå i seng. Så sidder jeg lige og prøver at se lidt film, hvor jeg sidder sådan og falder i søvn i stolen. Går ind og ligger mig sådan helt smertefuldt og ligger sådan noget. Jeg skriger nærmest bare ved at prøve at ligge mig ned, fordi alt i min krop skriger bare. Og jeg sådan får lagt mig bare sådan ned, nu, og bliver lagt til at skulle ligge i en kiste. Og det er så ubehageligt, når man skælver og sådan noget. Det er så ubehageligt. Og jeg ligger der og kan ikke bevæge mig, fordi alting gør ondt. Og så falder jeg i søvn, og vågner en time senere ved min dyne, og sengen bare er gennemblødt af sved. Altså sådan det crazieste svedbad, jeg har prøvet i måske 10 år. Og vender dynen om sådan... Og det har du gjort frivilligt. Så jeg så prøver jeg sådan at vende dynen om og puden om, uden Pernille hører det, men hver gang jeg bevæger mig, så er jeg sådan... Hvad fuck sker der? Ikke noget. Så får jeg vendt dynen om og sådan åbnet vinduet, og falder i søvn igen, og så vågner jeg næste gang ved Charlie, han er vågen i den der sidebed. Så vil jeg prøve at løfte ham op, og jeg får på en eller anden måde vippet mig ud af sengen, sådan rimelig smertefrit. Og så da jeg prøver at løfte ham op, så falder jeg nærmest bare sammen. Så er jeg sådan, jeg kan ikke løfte ham. Og så tager hun ham op i sengen. Og så får jeg sådan vræltet mig ned i sengen igen og lagt mig til at sove. Så stopper jeg egentlig med at svede. Og Charlie, han kommer over og ligger og putter ved mig lidt om natten, og det er egentlig okay. Men så får han en eller anden sådan flip, så laver han sådan en spjæt med benene og sparker med begge ben på samme tid ind på min lår. Og jeg troede, jeg skulle dø der. Jeg var bare sådan, det var bare sådan direkte nervesmerte, føltes det som. Det var crazy. Og så kommer dagen efter, og så er jeg bare humper bare rundt og sådan... Men du følte ikke sygt, at du vågnede, eller hvordan? Nej, det var okay. Eller sådan, det er sjovt, jeg har det faktisk stadig på den måde, som om jeg har tømmermænd, men jeg tror bare, jeg mangler så meget salt i min krop. Var du sådan ravenous? Hvad fanden betyder det? Altså, var du bare så sulten, du skulle bare have en af hver? Nej, det er faktisk skørt. Altså, det har ikke rigtig... Jeg kan godt mærke, at jeg kan spise hele tiden, men det har ikke været sådan, at jeg bare har cravet et eller andet helt crazy. Okay, det passer ikke. Vi var hjemme med min far i går, der lavede han lasagne, der spiste jeg bare 4 stykker lasagne. Jeg var bare Garfield. Og drak 2 colaer med sukker, jeg var bare sådan, okay, det er også lækkert det her. Fuck, hvor dejligt. Men jeg tror virkelig, det der... Jeg tror, min saltbalance er fuldstændig bollet, fordi du ved, jeg har den der smag, den der sådan mineralske metalsmag i munden. Ligesom jeg ved lige, hvad du mener. Ligesom hvis man har drukket for meget kaffe og sådan noget. Ja, det har jeg stadig sådan 2 dage efter. Og min lår, altså det er meget bedre i dag. I går var jeg så quad-fucked. Altså det var fuldstændig crazy. Jeg kunne ikke gå ned ad trapper, hvis jeg ikke vendte mig om og gik baglæns. Og sådan, så kunne jeg stå op, det var egentlig fint nok. Og så lige pludselig kom der bare sådan stød ned igennem min ben. Hvor jeg bare sådan helt ustyrligt bare skriger sådan, okay. Fordi at der var et eller andet, der bare lige hoppede eller gjorde et eller andet, og det gjorde så ondt.
Men hvor længe tror du, der går, før du kan lave noget? Jamen, jeg kunne godt cykle i dag. Det er meget bedre i dag. Okay. Jeg har sagt til mig selv, at jeg også rester i dag, og så i morgen, der vil jeg gerne lave lige, sådan, du ved, 15 minutter på airbiken og noget bænkpres eller sådan noget. Let's go. Men i går der var det bare sådan, men det er jo sjovt, fordi det er jo ikke engang løgn, det der med, at man skal prøve at bevæge sig, fordi jo mere jeg bevægede mig, jo selvfølgelig gjorde det ondt, men jo mindre ondt gjorde det også. Ja, altså hver gang jeg havde siddet ned i lang tid, så var alting bare låst. Så vildt det der. Men det er også sådan, som du siger, du sagde det tidligere, at nu skulle på Datfit, der har ikke været løb på så meget, men nu skulle det være projektskud på Datfit. Jeg vil også bare lige give et skud til Datfit og til ufiltreret programmering, fordi at en ting er, at du har klaret det her 108 km. Det er måske den, udover at du snatchede 130 der på havnen, så tror jeg, at det her det er den ting, jeg er mest imponeret over, at du har gennemført. Altså det her, det er længder det sygeste, jeg tror, jeg har set nogen lave med egne øjne. Selvfølgelig har man set ting på nettet og sådan noget også, men det her, jeg kunne bare se, du ved, I var in a different realm der. Og det var imponerende. Og det er bare et skud til Datfit og til ufiltreret, det der med, at du kan ligesom have en base med CrossFit, hvor du træner 3-4 gange om ugen med dine boys nede i Tand og Gym. Det er måske ikke en til en, det der er på programmet, men fundamentet er det samme. I styrketræner, I laver kondi, I laver maskiner, og I løber en gang imellem. Så har du selvfølgelig tilføjet noget ekstra løb. Men det, at du ligesom bare på et halvt år kan have en base, og bygge fra den til at kunne lave det her 108 km, det er bare crazy. Og det siger noget om, at du ved, hvad du laver, når du programmerer. Og jeg snakker med William om det. Det samme med mig. Du ved, jeg løb jo 27k med dig, uden at have trænet op til det overhovedet. Og det er jo bare basen fra ufiltreret programmering. Jeg havde det fint efter, jeg kunne træne i morges. No problem, var ikke øm. William løb det. Han er også på programmet. No problem. Og som han sagde, det længste, han har løbet, det er 6 km intervaller om tirsdagen. Og det er bare sådan, det er bare det med CrossFit, og det er jo ikke vores program i sig selv, der måske er det, men det er mere metodikken med, at vi bare kan, man er bare klar til ting. Og hvis du siger til mig nu, Victor, jeg skal træne op til en Ironman, så er jeg ikke i tvivl om, at du har basen til det. Eller du siger, jeg vil gå til Jiu-Jitsu og få et grønt bælte om 2 år, eller hvad fanden det skulle være. Så sådan, okay, men så har du det, og du ved, hvad du skal have ved siden af. Og hvis I også godt vil have det, så er det jo ind på ufiltreret programmering, og så kan I vælge Datfit til 99 kroner, til jer travle mennesker derude med børn og drømme, ligesom Holger, som godt vil holde jer lidt fysisk i gang. Og til jer med måske lidt flere timer i døgnet eller ambitioner, så det er ufiltreret programmering til 129 kroner. Det er en til en, hvad jeg laver, og fra nu af er det en til en, hvad Holger laver på Datfit. Så det er et lille reklame for vores eget lille foretagende. Det er vores betalingsmur, nu når podcasten bliver givet ud gratis. Så kan I støtte os den vej, hvis det skulle være. Og jeg synes bare, Holger, nu siger jeg det for alle lytterne, jeg har fået så mange beskeder, så nu taler jeg. Jeg er ligesom en conduit, du ved, der betaler igennem mig, jeg er oraklet. De er så imponeret over jer. Kunne de nok den, der har fået mest shout-out, de er sådan, damn, han fik mig til at græde. Men jeg tror bare generelt, folk, de er så rørte og imponeret over, at du bare ligesom, ikke bare gjorde det her til et løb, men ligesom stablede et løb på benene selv, og ligesom havde nogle boys, nogle tætte venner. Det var ikke bare, og det er ikke for at shit på half marathon eller Ironman. Det var ikke et stort event med 10.000 mennesker. Det her, det var bare boys in the backyard, og nu gør vi det bare. Og så sådan fandt de den der smerte i sammenholdet. Og det tror jeg bare, folk er blevet rørt af, at det kan de mærke, og de synes, det er fedt. Og jeg synes jo også, det var fedt at være en del af. Så jeg vil bare sige, for alle lytterne til dig, Holger, og så også for mig lidt, det var sgu imponerende, det der. Det synes jeg. Og jeg synes, jeg kan næsten ikke putte ord på, hvor sindssygt det var. Det var sgu cool. Det var cool at være en del af. Det var en fucking once in a lifetime. Altså, jeg tænker, der skal ske et eller andet lige så vildt igen en anden gang, men det er bare, vi snakkede om det, da vi løb, dem der skulle løbe de lange runder, især de første, hvor, måske var det på anden runde, hvor Martin Dinos er sådan, du skal bare vide, Holger, du har arrangeret det mest bims, jeg nogensinde kommer til at have lavet. Jeg har aldrig prøvet noget så fucked up, altså, fordi en ting var det der med at starte om natten, altså sådan, man sov lidt, og så komme afsted, og sådan, det var bare sådan en speciel vibe om at løbe der om natten, og jeg kan ikke lægge nok vægt på det der med sådan, man kan bare gøre det. Altså, hvis du siger, der skal ske noget, så fucking sker der noget. Og du ved, jeg har bare glædet mig til at være færdig, så jeg bare kan sige til folk, du kan bare vitterligt fucking gøre det. Altså, det er sindssygt, hvad du bare kan gøre, hvis du sætter dig op for det. Det er crazy. Og jeg tror, Holger, det er jo din, ligesom hvis vi får guld til en konkurrence, så er vi lidt cocky med den måde med CrossFit. Det er din version af det. Nu kan du ligesom i de næste halve år være sådan der, just fucking do it. Du kan være Shia LaBeouf, det der meme der. Dude, der er så mange, jeg har lyst til at lave så mange reels, men jeg lader være. Jeg har lyst til at lave alle de der, jeg har sendt til dig det sidste halvår. Gør det. Men det var men jeg vil sige, Holger, jeg vil også sige, hvis... Kæmpe skud til Aslak. Fuck, man, han har bare lavet content til den helt store guldmedalje. Ja, og fuck, var det, som Sebastian siger, sådan, fuck, var det en sygt at bare få en kameramand ud og lave sådan noget der, fordi sådan, om 10 år, når dine børn er store, så kan de se den der video for et eller andet crazy, man lavede om natten, hvor de bare løber 100 kilometer.
Det vil jeg også sige. Jeg synes, hvis man laver sådan noget her, hvis man ikke har nogen, der gør det for en, det er altså en investering, der er noget værd. Hvis man er 10 boys, så lige lægge 500 kroner værd til at få en media guy ud til at lave sådan noget, for det er altså minder for livet, og det er også bare fedt ikke at skulle sådan, nu lyder det dumt, men at skulle tænke over det, at man ikke selv skal prøve at huske at tage billeder og lave minder og lave stories, at du bare sådan, du har en dude, der gør det for dig, og det er altså, det er fedt. Og så vil jeg også sige, Holger, med Ufiltreret, nu Ufiltreret er jo lidt sådan en sjov størrelse, vi har vores podcast, vi er også to, vi har vores træningsprogrammer, vi har samarbejder. Vi laver fandme nede med mange ting. Det må man lige give os selv. Nu skal vi ikke klappe os selv på skulderen for meget, for det gør vi allerede rigeligt. Men du ved, vi har en træningslejr i november. Du har lige arrangeret et fucking ultraløb. Vi laver merch. Der har været Tour de Jylland, en 7 dage rundtur i Danmark, hvor vi besøgte, du ved, forskellige bokse. Der er 2 podcasts om ugen, hele året rundt, i snart 3 år. Altså konkurrencer hele tiden, workshops. Jeg synes, vi prøver at lave lidt ting derude. Og hvis folk ikke snart har fattet konceptet med det her, så er der et eller andet, vi gør forkert. Men jeg synes i hvert fald, at vi ligger energien i det. Og jeg er glad for alle dem, der følger med på sidelinjen. Jeg kan godt mærke efter sådan en weekend her, der er altså mange beskeder, der triller ind, og nu sidder du ikke på Instagram, Holger, så jeg prøver ligesom at videregive det til dig. Der er mange beskeder, der triller ind med folk, der bare sådan, damn, I gør noget fedt for miljøet. Jeres programmer er fedt, I sælger dem billigt. At I viser, at man kan lave det her som en far med 2 børn, og du stadig kan finde tiden til at lave noget, man drømmer om, eller at I prøver at sprede, du ved, viden om, hvor dum Emil Thorup er, eller hvad fanden det nu skulle være. Jeg synes jeg må bare sige, jeg sidder også tilbage efter sådan en weekend her og tænker, vi har gang i noget fedt. Det må jeg bare sige. Jeg synes det er sjovt. Og det er fedt at dele det med dig, og dele det med folk. Det er det altså bare. Jamen, jeg er enig, og altså, det var både fedt, sådan, alle dem, der var herude, var jo selvfølgelig folk, jeg kender ufiltreret. Altså, det var, Aslak kender jeg først fra efter cameraman, men det var bare sådan, det var bare mit CrossFit crew, og folk fra havnen var det meste, og så dig, og så, det er bare fedt at få, altså, jamen, jeg ved ikke, hvordan det skal, men det var også til at starte med at sige, at jeg var sådan dybt taknemmelig for, at der var så mange, der ville støtte op om det. De var alle sammen sådan, 1000 tak for, at I holder det her. Og der er Pernille, I vil fucking gøre så meget. Altså nu ses vi også meget med mange af dem her til den andre ting, som du jo så ikke er med i, fordi det er sådan Aarhus CrossFit noget. Men det der med, hvor de sådan, I laver altid noget, og vi ses. Hvor jeg også bare sådan, jeg synes bare, det er meget, lad os bare få nogle fucking oplevelser sammen. Altså det er virkelig sådan, den har vi sgu for evigt. Og det er det, vi snakker om. Vi snakker tit om, hvor fed algoritmen er og så videre, men det er jo ikke det, der handler. Det hele handler om lidt menneskelig kontakt. Og nu løb jeg uden telefon der i 3-4 timer, og havde den ikke med på dagen. Det er bare sådan, du er bare mere, når du kan bare mærke det der nærvær med folk. Og nu er det dine boys, ikke også? Og nu har jeg kendt dem også et par år, du ved, 6-7 år, gennem Astrid, gennem CrossFit. Det er jo hele det slæng der. Det er bare noget specielt. Og det er det der med menneskelig nærvær. Det lyder sådan lidt utopisk fucking kumbaya på en strand i Indien-agtigt, men det er slet ikke sådan, det skal være. Men det er bare de der events, der betyder noget. Jeg kunne også mærke, der var halvmarathon i går. Der tror jeg var 6 fra mit morgenhold, der gjorde det, ikke også? De fortalte også bare i morges, du ved, det var en helt speciel oplevelse. Det der med sådan, det var. Du gør bare noget hårdt med nogle boys. Og nu siger jeg boys, det kan også være piger, ikke også? Men ja. Jeg synes, Holger, du burde overveje et backyard næste år. Sådan et eller andet fedt. Hver time, 6 km, max bænk, max pull-ups, every hour in the hour, 12 timer. Et eller andet. Sige, der sker altså et eller andet op på øverste etage, når man gør sådan noget, der er crazy. Der er et eller andet, jeg sådan stadig ikke helt kan sætte ord på. Sådan. Altså, jeg har ikke engang, der er mange, der er sådan folk, der gør det her. Det er fordi, de har haft en fucked up barndom eller andet sådan. Altså, jeg har haft et helt stille og roligt liv. Der har ikke været noget der. Men der sker bare et eller andet sådan crazy, når man prøver at presse sig selv hårdt. Og jeg kan ikke sådan helt beskrive det, fordi men man bliver bare sådan lidt mere, man bliver måske lidt bedre til sig selv, eller man bliver sådan lidt mere venner med sig selv, eller man sådan kan måske bedre kapere sit eget selskab, eller sit eget hoved, men altså det er bare, når du sådan lige, og jeg har jo ikke engang, og det er sådan, det er så sygt at sidde og snakke om det, fordi jeg har løbet 1 gang 100 km, der er jo nogen, der laver meget mere, men nu tillader jeg mig at gøre det alligevel. Men det er sådan, altså man kan jo helt sikkert omsætte det til alt muligt andet i livet også. Men lige nu føles det bare, jeg ved ikke engang, hvordan fanden jeg skal beskrive det, men den sidste tur, og de der, lad os sige, sammenlagt, hvad det er så, 35 kilometer. De sidste 35 kilometer, hvor at man er sådan, okay, nu gør det ondt, hvor det gør rigtig, rigtig ondt, og det kommer det til at gøre, til du er færdig. Og så sådan indfinder sig med, det er sådan, det er, og nu fortsætter du bare med de her ones and twos, og så fortsætter det bare. Det var fucking crazy sådan at sige til sig selv, okay, det sker nu, og så er det sådan, det er. Og så bare have accepteret det.
Jeg tror ikke, jeg kan sætte ord på det på den måde. Men jeg kan godt forstå, hvad du mener. Jeg synes, det er det, der er lidt imponerende, for det kræver bare en eller anden form for fucking mental retardation at kunne gøre det der. Men har du, Holger, det er også noget, jeg tænkte over, når man har lavet sådan en sindssyg ting der, har du så nu mindre behov for at lave noget sindssygt og bevise noget for dig selv? Nu har du ligesom bevist, det kunne jeg godt det der. For jeg kan huske, dengang jeg boede i 7 måneder i Uganda, jeg kan huske, jeg kom hjem, så tænkte jeg, det har jeg ikke behov for at vise nogen igen, jeg kan. Nu har jeg ligesom, det var uselt nok, og så havde jeg ikke behov for det længere. Har du det samme nu, sådan, hey, nu kan du godt tabe ud. Nu har du ligesom vist, nej, det er jo nok mere i virkeligheden sådan, jeg tror, jeg tænkte sådan, okay, kan jeg vide, hvordan min træning skulle have set ud, hvis jeg kunne have taget 160 kilometer? Altså 100 miles. Det tænkte jeg faktisk, da vi kom ind, der var sådan, vil jeg kunne gøre det nu? Og så kiggede jeg på tider på, hvad folk laver 100 miles. Sådan, måske ville jeg kunne det, men altså, man har selvfølgelig sat sit hoved op, for jeg var sådan, det er 4 runder, så er jeg færdig. Men det var bare sådan, det ville være sjovt at prøve at... Jeg begynder allerede at sætte sådan nogle scenarier op i hovedet, selvfølgelig. Altså, det kan jeg ikke lade være med. Jeg tror, det tyder lidt på det vi skal hen om 2 år. Vi kunne næsten lave en afstemning på Ufiltreret. Folk kan stemme det mest sindssygt, vi skal lave, og så gør vi det. Jamen, jeg tænkte også, nu har jeg jo bare... Den her gang her, det er jo ikke, fordi der har været meget ud af egen lomme, men jeg har bare sådan vi har bare selv stået for det, og Transition Zone, de var sådan, hey, vi sender en masse produkter og en pavillon ud, og så sagde William fra Body Lab sådan, hey, jeg hørte det der, jeg sender lige en palle med nogle ting, så folk bare kan gå og spise og snakke hele dagen. Ja, det var sådan, okay, så uden at gøre noget for det, så var der alt det her, der kunne komme ind i arrangementet, hvor jeg også sådan, okay, altså hvis man ville, så kunne man jo godt lave et arrangement, og så ved, så sige, jeg kunne lave 50 invites, så kunne jeg lave 100 billetter, jeg ville solgte for 200 kroner, og så kunne jeg betale for det der udstyr, der skulle tage tid. Præcis, man kunne lave alle mulige fede ting. Men igen, så er der også der, jeg sådan tænker, hvorfor skal det være så dyrt at melde sig til de der ting, der er normalt? Det fatter jeg seriøst ikke. Det fede her var jo også bare, det var bare så råt. Altså, det var bare så råt, og det var det, der var fedt jo, ikke også? Jeg bliver nødt til også sådan, jeg ved ikke, om vi skal have det, om det er et helt emne for sig selv, men jeg skrev lidt med en, der hedder Daniel Severinsen. Kan du huske ham? Mr. Pull-Up. Yes. Fordi han spurgte sådan, han skrev lige, hvordan benene havde det, og så skrev jeg bare, jeg nyder smerten i dag. Og så skrev han, så skrev jeg, den er velfortjent. Og så kommer vi lidt ind på hans spørgsmål, hvor længe jeg har bygget på projektet, og så sendte jeg ham sådan en screenshot af mit løb siden april. Og så sagde jeg, at jeg bare bygget stille og roligt op herfra. Og så skrev vi lidt frem og tilbage, og jeg fortalte ham, at jeg har jo nok i virkeligheden kørt lidt mere intensitet, end mange andre, der vil træne op til det her, de har. Og jeg har løbet mange sådan hurtige 10 kilometer, altså fordi at det kan bare fucking god mening i mig og Pernilles hverdag, at jeg var sådan, hey, jeg kan lige bruge 40 minutter på at løbe 10 kilometer, sådan rimelig hårdt at komme ind og være mega forpustet, frem for at skulle løbe i 1,5 time, og så komme ind og være sådan, det er fint nok. Og så siger han også selv, han er jo også en, der nørder op træning og sådan noget mega meget. Han er sådan, det stiller jo egentlig et meget spændende spørgsmål i forhold til det der, hvordan man eksempelvis normalt træner op til ultra, og så i forhold til, hvordan du har gjort. Og så skrev jeg også bare nedenunder sådan, hey, CrossFit og så et hjerte. Fordi det er jo bare den der alsidighed, og det der med, du ved, at få lavet en strongman-træning, og generelt styrketræning, og løft sandsække, og farmer walk og sådan noget. Altså, man bliver jo bare sådan hverdags fortified. Altså, det gør man jo bare. Det gør man. Det er jo bare sådan, hvad er det nu, han kalder det, ham der, den store noget? Han kalder det også sådan et eller andet, fortified resilience eller sådan noget. Ham den store fra Australien. Tom Haveling. Nå, ja, præcis. Men der er jo et eller andet ved det der, som du også selv siger, det der med sådan, at det giver bare et fundament programmering at lave CrossFit, og lave sådan. Og jeg ved ikke, om nogle gange jeg har lyst til at sige, at vi sådan, jeg tror, du lever den rigtig meget med den originale CrossFit-metodik, men det giver jo bare noget. Altså, man er bare, intensitet virker, og alsidighed, det er king. Også når du bliver prøver at specificere dig til noget. Jeg vil sige, nu var du den, der klarede det allerbedst i det løb der. Vi havde en Ironman, der ikke gennemført. Vi havde 2 boys, der fik 100. Jeppe gennemført. Og så alle de andre. Du er nok den, der har lavet mindst zone 2 af dem alle sammen. Det tror jeg også. Så vores lille case-studie, nu har jeg lært jer at være kritiske på den. En person er måske ikke lige det bedste, men nu bruger vi det. Det er lidt anekdotisk bevis. Holger har ikke lavet zone 2, og han fik den bedste tid på 108 km. Det er bare lige sige noget klogt omkring correlation i forhold til retardation, om der er noget der. Har du fået the jab? The jab, seriøst, min algoritme for tiden. Wow. Altså efter Charlie Kirk. Det er så crazy. Og apropos algoritme, nu er jeg også blevet blokeret af Johanne Burlag der, som er producer og medvært og platforms i rettesætter for Emil Thorup. Så nu er der fuld plade. De tager ikke imod kritikken. Så nu har jeg jo skrevet selvfølgelig til DR og spurgt om det rigtige, det her med longevity. Og så har jeg selvfølgelig skrevet til dem e-mails officielt og været sådan, hvad sker der her for kritikken? Hvis I har lyst til at snakke om det, så står vi altid til rådighed. Fordi jeg synes og jeg synes også, andre måske burde tage det her lidt til sig. Jeg synes faktisk, det er ret jammerligt, at en person som Emil Thorup
og hele hans slæng, og alle, der står bag ved det podcast der, udnytter, nu siger jeg, de mest sårbare, det er måske ikke de mest, men en meget sårbar befolkningsgruppe, altså folk, der leder efter sundhedshjælp af den ene eller anden grund. Det gør man jo oftest, fordi man enten er syg, eller har en kronisk sygdom, eller har et eller andet bøvl i livet, som det traditionelle sundhedsvæsen måske ikke altid lige kan hjælpe med, eller man føler, man ikke får hjælp med, for det er livsstilssygdom. Det er en sårbar gruppe mennesker, der leder efter sundhedsfaglige råd. Og så kommer der en som Emil Thorup, der siger, du skal ikke spise havregryn, og du skal fucking have sol i anus klokken 6 om morgenen, for at det virker, og alt muligt andet shit, han nu fyrer af, ikke også? Og de her mennesker, de er måske, fordi de er sårbare grupper, også måske lidt nemmere at influere, og de har måske ikke været særlig kritiske. Jeg synes, der er noget, når influencer går hen og udnytter deres platform til at udnytte de her mennesker, at det er fucked up. Det er en ting at være influencer, og så få solgt plastikpatter på Nygård eller et eller andet inde i Indre By, eller få lavet, du ved, solgt teeth whitening, eller hvad fuck det nu ellers skal være. Det ved man jo også, hvad er. Ja, eller du får solgt tøj for Shein eller sådan noget. Det er sådan en ting. Der udnytter du selvfølgelig også folk, og det går mere ud over pengepunkt. Det her, når det begynder at gå ud over helbred og mental sundhed og fysisk sundhed, det synes jeg er lidt fucked up. Og han så lever og laver en karriere ud af at være en såkaldt helseguru, uden på nogen måde at leve et helseliv, eller vide noget om det, eller have nogen relevant autoritet eller uddannelse. Og når der så endelig kommer kritik på det, og nogen, der kommer helt sådan saligt, nu er vi ikke så salige selvfølgelig, men der kom jo nogle salige før os, og var sådan, hey, hvad sker der her? At man så begynder at blokere. Det er jo sådan fucking Putin, Nordkorea-agtigt, sådan, men vi silencer bare kritikken her, ikke også? Og jeg har jo en lille platform, så jeg kan jo ikke komme ud og gøre det. Og vi har endda en stor platform i forhold til så mange andre. Forestiller du bare en eller anden dude med 100 følgere? Hvad gør du? Altså, nu er jeg blokeret på alle platforme. Jeg kan ikke komme i kontakt med ham. Jeg kan heller ikke sige noget om det. Og det er sådan, det er jo egentlig fucked up. Så jeg håber, alle derude, der følger Thorup eller sådan noget, eller måske er med i hele det der. Skriv kommentarfeltet. Hvad fuck sker der her? Altså sådan, hvad er det, de har gang i? Men jeg har også hørt, at han har slukket for sine kommentarfelter nu. Og igen, det er det der med sådan, der er måske 1%, der er kritisk derude, så for de 99 andre, de er jo ligeglade, om han blokerer os, eller om han slukker for kommentarfeltet, for det lægger de slet ikke mærke til. Hans budskab og platform bliver stadig promoveret derude, og det er bare fucked up. Og det er fucked up, at han blokerer. Det synes jeg er. Og hvis jeg møder ham face to face, så har jeg jo lyst til at konfrontere mig og være sådan, hey, hvad sker der? Altså, hvad er det her for noget? Og jeg tror ikke, at han har et godt modsvar. Han har jo for det første ikke meget mellem ørerne til at starte med. Så det er jo en ting. Så det kræver, at man kan, vi kan jo spoile, at vi prøver at gå fuld kontra og har skrevet til havregryns producenter, om de vil sponsoreres. Jeg skrev til Otto Solgryn, om de har lyst til at sponsoreres, for at vise, hvor meget havregryn vi spiser om morgenen, fordi det er fucked up. Jeg synes, det kunne de jo også dagen efter 100 havregryn. Ja, men det er så fucking... men altså, jeg så nogle stories med, hvor at Emil Thorup står oppe i buffeten på fucking Molslinjen og spiser, hvor jeg bare sådan, at du skal ikke snakke om longevity til mig. Nej, men det er også bare longevity. Shut the fuck up. Snak om performance i stedet for. Og apropos longevity, og det var det, Holger, det var derfor, jeg faktisk kom ind på det. Nu kan jeg huske det. Du snakkede om før, det var de her dage i mindebogen, der du har svært ved at sætte ord på det, der ligesom gjorde, damn, jeg føler mig i live, jeg føler mig connected. Studierne viser jo, og det er altså ordentlige, flereårige lange, med flere 100.000 studier, viser, at det er connection, community, der er den største faktor efter motion, om du lever lang tid. Om du har et netværk, et socialt netværk, folk, der kan støtte dig, om du kan få et fysisk kram hver dag, om du har nogen, der hjælper dig, når du er syg, om du har et supportnetværk, når du er presset og stresset, om du har nogen i din nærhed, der kan hjælpe dig. Og det er derfor, man snakker om den her loneliness epidemic med gamle mænd, der dør, fordi de er alene osv. Et community eller nærhed, hvordan man ellers vil prøve at betegne det eller sige det, er en af de vigtigste faktorer for et sundt liv. Det gør bare noget ved kroppen, fordi mennesket er et socialt dyr. Så det jeg vil sige, hvis I går op i longevity, I skal ikke fucking lytte på Emil Thorup, så hellere gøre som Holger og skabe jeres eget community og få løbet lidt. Det vil virke faktisk med længder bedre, end det pisse, han prøver at sælge. Jeg har jo faktisk glemt at fortælle, at på lørdag, der er det jo anden udgave af mit social run, starter 2:00 om natten. Man er velkommen til at... Der er kun 3 distancer. Det kunne være så sygt. Nej, hvad hedder det? Men jeg er enig med dig, altså, og det er jo problematisk af helvede til, at... Det er sygt, han ikke har blokeret dig egentlig. Hvorfor? Du kommer altid udenom kritikken på en eller anden måde. Men altså, jeg vil sige, hvis jeg lige skal tage et forsvar, vi har jo heller ikke indbudt, men jeg vil sige, det er sygt bare at blokere folk, fordi man synes, altså, hvis han er sådan, de driller mig, hvis det er hans syn på det. Men du ved sådan, det er fordi, jeg tænker sådan, skulle vi bare have taget den mere sådan sagligt, inviteret ham ind og sige, hvad så er din plattenslager? Men det havde han jo ikke sagt ja til alligevel. Vi er jo ikke store nok til, at han gider. Og han tager jo bare ind på Abdel med en ven, der er ukritisk. De her mennesker, de får ikke noget ud af at møde op i et kritisk interview. Det er jo bare en negativ PR. Så han skal bare, altså... Har du ikke set de der klip, hvor man så interviewer de en fucking 104 år gammel mand i Italien, som bare sådan, hvorfor er du så gammel? I have sex every day, I eat meat, and I drink wine, and I have good friends. Sådan, okay, sygt nok.
Men jeg har da sagt, du siger, vi skal prøve at være salige overfor Emil. Jeg gider ikke være salig. Jeg gider ikke være the bigger man. De kommer ud med alt det her fucking lort, og har haft så mange muligheder, og tjener så fucking mange penge på det. Der er ingen grund til at være the bigger man. Man kan lige så godt bare spille, altså fight fire with fire, og sige sådan, hvad fuck sker der? Det er også, jeg synes, det er vildt nok. Jeg synes, det der, du sagde før med det der med community, jeg tror, der er mange unge mennesker, der bare sidder og kigger ned i deres telefon og bare er ensomme. Yes. Det kan jeg love dig for dig. Kom nu ud til TikTok. Der bliver doomscrollet på TikTok. Altså, der kan vi snakke om vores højorienterede anti-Jew-algoritme. Den er sindssyg. Den er endnu crazier, tror jeg. Hey, hvis du er en ung pige eller en ung dreng, som du ved, og jamen, jeg går faktisk til noget træning. Jeg går ned i fitnesscenteret med mine badetøfler og mine hørebøffer, og jeg sidder og kigger på TikTok mellem sættene, eller hvis du er en pige, der går ned til Reformer, ikke, og snakker med nogen, og så til hjem igen. Var der ikke et eller andet, du spillede, dengang du var barn? Meld dig ind i en fucking håndboldklub igen, eller en fodboldklub, og så bare hygge dig. Det behøver ikke at... Jamen, det bliver så ked af det, når du siger det der. Ja. Folk skal de skal have nogle lige så gode venner, som jeg har. Nogen, der er sindssygt nok til at ville løbe sådan en lang løb. Ja. Og til jer derude, nu glemte vi lige at sige det med... apropos telefon. Når jeg alligevel sidder på jeres fucking telefon, gå lige ind på Ufiltreret Fitness, og så se det seneste opslag. Se den her video, der er blevet lavet, den er 2 minutter lang. Der kan I lige få en fornemmelse af, hvordan tankerne var, og følelserne var for drengene, når de løb. Den er lavet af Media by Aslak, et lille skud, sammen med Arx Fitness. Jeg synes sgu, det er en ret god stemningsvideo, og det, hvis I kan lige sådan noget der, gå lige ind og se den, det giver en lille idé om, hvordan det var. Der er 3 videoer. Den er fra 2 dage siden, det vil sige den 13. september og så fremad. Så gå lige op og kigge på det. Og hvis man lige sådan lige har hørt det her og tænker, fuck it, jeg skal til at løbe, eller jeg skal til dit eller dat, så Transition Zone, det har været løbeshoppen, vi har været sådan lidt sponsoreret af de sidste par uger her på podcasten, og vi har en kode, der hedder Ufiltreret 20, hvor du kan købe løbesko, og så de her energiprodukter fra det, der hedder Endurance, som de har dernede. Og det er jo meget endurance-præget ting, man kan få dernede. Du kan også få, hvis du mangler en god svømmedragt, badedragt, whatever. Vi kan også lave Ufiltreret 15 på resten af shoppen, undtagen allerede nedsatte varer, cykler og elektronik. Men gå ind på hjemmesiden, eller hvis du er i Aarhus, gå ned til Nicoline og Bo og Laurits, hvis der er sådan en skinny og rødhåret dude dernede, så gå lige ned og tryk hans hånd og sige, you're the man. Ja, 88 kilometer nærmest fuld hus dernede op til det. Ja. Jeg mødte også lille Nicoline første gang. Hun sådan, det er sgu mig, der har det. Jeg var sådan, nå, hey, hvad så? tak for urets sko. Ja, det var bare lige det. Og så har vi ikke også stadig den anden kode fra, hvis vi lige gennemgår bare lige så folk. Vi har Nusa. Yes, Nusa X ufiltreret podcast. Den sparer 20% på hele shoppen. Også på nedsatte varer. På nær vintage/archive sale. Og jeg aner ikke, hvad fuck archive sale er, men det virker åbenbart ikke der. Så hvis I skal have noget fra archive og noget ikke archive, så bare lave 2 forskellige ordre. Så bruger I bare koden på den, hvor det ikke er archive, så får I selvfølgelig 20%. Og det er ikke sådan, at vi tjener penge på de 20% eller noget som helst, så I skal bare bruge koden så meget eller lidt I vil. Men de har altså alligevel noget fedt tøj. Jeg har siddet i deres lange med Jura One i dag, at den er bare altid god. Jeg synes nu, så det er godt, for det er sådan lidt gården og gaden. Man kan både, jeg kunne have løbet 27k i den, jeg kunne også bare sidde til en fest i det. Så det er tøj til jer derude, der godt kan lide den slags. Og der er kommet en ny løbekollektion, hvis I alligevel skal ud og have købt nogle gels for Transition Zone, så kan I lige køre fuld plade. Så der er lidt af hvert, og vi har nye samarbejder på bedring. Altså, I skal huske, de fleste af de her samarbejder, vi gør det selvfølgelig også for at få noget ind, så vi gider at sidde og optage 2 gange om ugen. Men det er jo også for at prøve at give jer nogle rabatkoder til lidt forskelligt, så vi veksler lidt, så I kan... Vi ved jo godt, at I nok ikke... Nu køber jeg noget for nu, så det gør I nok ikke om 2 måneder, hvis vi får en kode igen. Så vi prøver lidt forskelligt. Lige præcis. Spreder det ud, så I kan få noget, som giver mening for jer. Og tusind tak til alle jer, der har skrevet alle mulige søde beskeder om ultraet. Og hvis alle jer, der skrev på dagen, hvor jeg måske bare kom til at svare mind over matter, så var jeg bare lidt rundtosset, og kunne ikke rigtig lige sådan finde på, hvad jeg skulle svare rigtigt. Så jeg skrev Goggins klip tilbage. Jeg vil sige, Holger, jeg så godt, hvordan du svarede. Du sad helt sumpet, så var der bare 40 beskeder på telefonen, så sad du bare sådan der, duk. Der er ikke gået meget inde på så I skal ikke føle jer fornærmet, hvis ikke svarer. Nej, præcis. Det var bare totalt... Jeg har lyst til at sige uoverskueligt, men det lyder negativt, og det var det ikke. Det var overvældende, fordi at de var så søde, og folk har skrevet masser af søde beskeder, også som du siger, til Kudi og til Dean, og dem alle sammen, hvor det bare sådan, fuck, var det fedt at bare se 6 boys klokken 2 om natten, der bare løber afsted på 100 kilometer.
Det er det. Og hvis I vil se mere af den her slags, ikke også? Og vi prøver at blive ved. Gå ind på Ufiltreret Fitness Instagram, følg os der. Gå ind på Spotify eller Podimo, læg en kommentar hver gang der er et opslag, eller følg profilen, eller giv den nogle stjerner. Det er den måde, vi ligesom kan vokse på, og det er den måde, der er mange, der spørger, hvordan kan vi hjælpe jer? Det er en måde, I kan hjælpe os på. Ellers køb programmerne, vi har snakket om, Dadfit og Ufiltreret. Det er på en måde en betalingsmur, hvis I vil støtte os. Vi kommer ikke til at køre nogen Patreon eller noget af den stil. Vi kører bare... Vi sejler skibet, som vi gør lige nu, og så håber vi, det går den rigtige vej. Og hvis man virkelig gerne vil, så Victor han har en Twitch, hvor han spiller WoW. Den streamer han på 3 aftener om ugen. Det havde været sindssygt. 2 aftener, også en på Diablo. Og så der kan jeg også kunne støtte ham i hans video game career. Holger, jeg skal til at tage ned og træne. Kan du nyde dagen derpå lidt mere nu? Hyg dig med boys. Jeg glæder mig til at høre om Freddys næste omgang wrestling og alle de her ting. Så snakkes vi ved i løbet af ugen. Vi ses. Brother, hey.